Velkommen tilbage fra en rigtig, rigtig lang sommerferie. I hvert fald for mig. Jeg har været lidt ude, tror jeg, en 6-7 uger. Lidt forskellige lande. Lidt af hver, en masse nye indtryk. Og så tilbage fra en nominering på podcasten. Endnu en, jeg tror vi er oppe på 4 nu. Som vi desværre kun fik bronze på. Men i sidste ende, så betyder det ikke det store. Anerkendelsen er ved nomineringen. Og for mig er den vigtigste anerkendelse altid de mennesker, der lytter med og på de her lange og dybdegående interviews, fordi man skal virkelig sætte sin tid af for at være med. Især den tid, vi lever i nu, hvor at alt går så hurtigt og scroller forbi diverse ting. Så det er helt klart den største anerkendelse, at folk stadig lytter med og skriver lange beskeder efter hver interview. Det sidste, vi lavede, var med Luna Cristofi i Spanien, og det var helt sygt, hvad for nogle historier hun kom med og sådan noget. Og der har folk virkelig... Der var en, der sagde noget til mig, som var interessant. Det var, at han synes, at interviewet skulle være pensum på alle journaliststuderende i højskoler. Og det var sådan lidt, I like that. Det var... Så det er det, vi kommer fra. Og i dag, der har vi besøg af den danske sanger og guitarist og sangskriver og loverboy. Niklas Sahl, velkommen til. Ja, tak. Vi skal jo lidt under huden og finde ud af, hvordan man kommer fra en lille by i Jylland til den store scene her. Og endda også ved at synge på engelsk. Det synes jeg er ret interessant, fordi at, når man kommer fra rap-verdenen, som jeg gør meget, der siger man jo, at man ikke kan slå igennem i udlandet, hvad hedder det, hvis man kommer fra Danmark og rapper på engelsk. Der er i hvert fald meget, meget få eksempler. Jeg tror måske Outlandish er det eneste, der har været. Ja, virkelig sådan som sådan en rap ting. Ja. Ting. Så det er interessant at se, at det er på engelsk, og at det bare boomer derudad. Så det skal vi snakke lidt om. Mm-hmm. Du har også sunget på dansk. Ja, det er sket. Det er sket? Ja. Det kunne jeg researche mig til. Ja. Hvorfor ændrede du det til engelsk? Altså... der er jo nogen, der siger, at det engelske, eller det ved man, at det engelske ordforråd er meget større, end det danske er, og du ved, og den måde. Men er det kun på grund af det, eller er der nogle bestemte ting? Nej, det tror jeg ikke, jeg tænkte over. Altså man kan sige, den danske ting der, det var sådan en one-off i forbindelse med en film, som hed Kollision. Hvor der var nogen, der spurgte, om jeg ikke ville lave en sang til deres film, og det var en dansk film, så jeg tænkte, nu blev det alligevel for mærkeligt at sidde og skrive en engelsk sang. Men det er faktisk den eneste gang ellers. Jeg tror bare, det er... Altså, jeg startede jo med at spille musik, da jeg var helt, helt lille, og så havde jeg... Altså, de kunstnere, jeg godt kunne lide og sådan noget, de sang på engelsk. Også de danske kunstnere, som jeg godt kunne lide og sådan noget der. Okay, hvad er det for nogle kunstnere? Jamen altså, af de danske har det jo været sådan en Tim Christensen, for eksempel, ikke? Mm-hmm. Altså, som jeg har lyttet virkelig meget til, og han, det var faktisk min guitarlærer, som hedder Morten, som ligesom introducerede mig meget for Tim Christensen, også fordi han var kæmpe Beatles-fan, og det, de to ting hænger ret meget sammen. Altså meget af det, Tim han er inspireret af, er jo også rigtig meget Beatles, og især Paul McCartney og sådan noget. Så jeg tror bare sådan, at det er de kunstnere, som jeg har med det samme været meget sådan inspireret af, og da jeg så begyndte at skrive mit eget lidt senere, så var det bare det, der var sjovest, fordi... Det er jo, altså... Men hvad med sådan noget med, nu plejer jeg altid at sige til folk, at jeg kan jo tale serbisk og lytter rigtig meget til serbisk folkemusik, og det kan ramme mig meget hårdere, end en dansk eller en engelsk sang kan gøre. Dit modersprog er jo dansk. Hvordan har du det med det? Altså, sådan, jeg ved, nu spørger jeg sådan tit etnisk dansker, sådan, har I ikke noget musik, som sådan, altså, kan ramme jer lige lidt hårdere end det engelske? Så siger de måske sådan lidt, ja okay, Kim Larsen, eller du ved, et eller andet, ikke? Ja. I den stil. Men hvordan har du det med det? Altså, sådan, er det med dansk og engelsk og synge på det, og sådan rent det er jo, følelsesmæssigt? Ja, det er jo meget rigtigt, og det er jo i virkeligheden meget sådan en... Når du vælger at synge på engelsk, så er det måske på en måde lidt det, du går på kompromis med i forhold til der, hvor du kommer fra i hvert fald. Ikke? Fordi at, det er klart, at du skal ligesom, du vil jo gerne lave en eller anden form for connection med dit publikum også, når du synger på engelsk. Og det kræver jo, at folk de så også lytter til tekster. Man lytter ikke på samme måde til tekster, når man hører en sang på engelsk, når man kommer fra Danmark. Altså der er det jo sådan noget med, hvis du hører en, det er også derfor en Rasmus Seebach sang, det var første gang du hører den, så har du ligesom, du har en mening om den med det samme, fordi det går rent ind. Der er ikke noget filter, der er ikke noget, hvor sådan det engelske sprog kan godt nogle gange ligesom blive set lidt som sådan et filter. Der er også mange, der snakker om det der med, at...
at man kan bruge også det der med at synge på et andet sprog end sit eget, så er der ligesom også på en eller anden måde lidt en lille facade foran en og sådan noget. Ja, der. Distance til de helt indre følelser på en eller anden måde. Men sådan ser jeg nu egentlig ikke på det. Altså, jeg dyrker det virkelig også meget. Jeg prøver virkelig at øve mig i at blive bedre til at skrive hele tiden og bruge det engelske sprog og læse engelske bøger og sådan noget der, for ligesom at oppe mit game på det der med det der sprog, fordi det er så sindssygt vigtigt. Og netop især, hvis man gerne vil have en eller anden chance for at slå igennem i udlandet, jamen så, og det tror jeg måske også meget det, der kommer ned til, hvorfor der ikke så mange danske rappere, der synger på engelsk, der klarer det, jamen det er måske også, der er det jo også virkelig sådan, jamen rap er virkelig sprog, ikke? Altså der er ikke engang den der melodi på samme måde at læne sig op af. Du kan ikke komme ud med noget danglish præcis, til så der er noget accent, og der er noget med netop det der med dit ordforråd, og altså det kræver jo enormt meget for en dansker at stille sig op. Jeg har prøvet at spille i England også på en lille klub, hvor jeg jo også kunne mærke det der med, at folk tog jo det meget mere ind, hvad det var, jeg sang om. Og de sange, som jeg har lavet, hvor for eksempel, der er en sang, der hedder If I Killed Tonight, som er virkelig skrevet med et glimt i øjet, hvor jeg bare kunne mærke, folk de grinte af min tekst, når jeg sang den for første gang for dem. Hvor den respons har jeg slet ikke fået i Danmark på den måde, fordi der tænker man måske ikke på samme måde over, hvad handler den her sang måske sådan lige om, i hvert fald ikke første gang, man hører den. Så det skal man virkelig tænke over, hvis man jo netop gerne vil prøve at klare den, også i sådan et land som England, hvor de bare sådan med det samme kan høre, åh, det var da helt ofte der, ikke? Ja, præcis. Det er interessant. Altså, nu har du lyttet til din sang, jeg synes ikke, der er et spor af dansk accent. Altså, det klarer du sgu meget godt. Fedt, tak. Jeg ved, der ligger nogle heftige grammatikfejl her der på nogle sange, der også er udgivet, men det... Når der også er udgivet? Ja, sådan er det jo. Ligesom når man sender en bog ud, gør man ikke det med grammatikting og sådan noget med albums? Jo, altså, jeg tror, jeg er sådan lidt, lidt ærgerlig over, at jeg kender alligevel mange sådan engelske venner og sådan noget, der havde hørt de her ting ind. Det kom ud, så må de da egentlig godt lige have sagt dem, noget. Så det er dem, du skal være sur på. Og jeg har også nogle gange, jeg har konfronteret en også med det, hvor jeg var sådan, hvorfor fanden sagde du ikke noget? Ja. Så var jeg sådan, jeg troede bare, det var sådan lidt sådan kunstnerisk choice. Eller sådan. Så på den anden side, så det er også, det er jo bare, hvad det er. Altså. Det er jo, hvad det er. Men det er også måske lidt en del af charmen, jo. Det er en del af det. Fordi hvis man bare... undersøger, hvem du er, så finder man jo ud af, at du er fra Danmark. Ikke? Præcis, og det er jo en del af udviklingen også, ikke? Altså. Totalt. Lad os tage den lidt tilbage. Du er fra en østjysk by. Hadsted. Hadsten. Ja. Men det er fordi, jeg læser det som Hadsten, ikke? Ja. Fordi at sådan, jyder, de er jo sådan lidt specielle, når det kommer til sådan noget med jantelov og sådan noget. Ja. Og når man er så store ting, som du faktisk er, det kan jeg læse i dine interviews. Hvordan har det været at tage derfra og så til København, og så altså sådan stadig komme tilbage? Hvordan har det været? Det må være ret specielt. Ja, altså... Jeg tror på en eller anden måde, at jeg er jo sådan lidt et merge på en eller anden måde af det der med at være sådan en provinsbydreng, jysk provinsbydreng, og så også bare have krudt i røven. Og jeg tror, jeg finder jo ret hurtigt ud af det der med musik, det er noget, jeg gerne vil drive til noget stort. Så jeg tror egentlig, det er sådan, det har måske i virkeligheden været en ret sådan naturlig overgang, altså... Og jeg tror også, at det der med, når der er noget, man er god til, for eksempel at være god til at spille musik, så er der også sådan en... jeg synes egentlig, jeg har oplevet folk, de har ligesom også tilladt en at drømme stort, og de har måske nærmere også ligesom drømt sammen med en, når man kommer fra en lille by. Altså de folk, der kommer fra Hadsten, som jeg ligesom var i den her by sammen med, jamen de var jo enormt støttende, fordi de vil jo også gerne se, at der er noget, der kan komme ud af Hadsten og spire. Okay, så er det måske i København, de hater. Nej, København er der bare plads til det, ikke? men okay. Det lyder da ret interessant alligevel, at folk har været sådan klar på det. Når du siger, du ved det her med, at når man er god til et eller andet, hvornår finder, det er jo noget, du selv bestemmer jo, hvornår du synes det. Hvornår finder du ud af, hvornår synes du, at okay, det her, det kan jeg godt finde ud af? Jamen, den stod lidt mellem fodbold eller musik. Okay, eller det er derfor, vi er her. Det er også derfor, vi er her. Men jeg tror, det var... Hvad inden vi tager musikken, hvor god var du til fodbold? Jamen, jeg var jo ligesom på A-holdet, ikke? Ret hurtigt, da vi spillede, præcis. da vi var små. Og så tror jeg bare, ligesom alle andre drenge, der spiller på førsteholdet i deres klub, de tænker, jamen, så bliver jeg da nok landsholdsspiller en eller anden dag. Men så fandt jeg måske ret hurtigt ud af, at der var nogen, der var lidt bedre til at spille fodbold, end jeg var allerede sådan i... Jamen, jeg har været... jeg har jo vel været sådan noget 7 år gammel eller sådan noget, hvor jeg begynder ligesom sådan... meget bevidst at vælge at sige, at musik, det er min første prioritet. For jeg kunne godt mærke, at det ligesom var, der fik jeg nok flest rygklap, og jeg tror også, det var det, som jeg havde mest lyst til at øve mig på. Altså, jeg
jeg kunne rigtig godt lide at bruge tid ved bare at sidde og spille på min guitar og synge. Og det gjorde jeg meget mere naturligt, end jeg tog ud i skolegården og spillede fodbold på en måde. Det er klart. Du pikker alligevel den der guitar op som 4-årig. Ja. Kan du huske det? Ja, det kan jeg godt. Det var min søsters lille plastikgitar, som jeg huggede fra hende. Og det var jo bare sådan en... altså, jeg tænker jo tilbage på det som sådan en, du ved, som sådan en tegn på, at jeg jo bare laver det rigtigt, ikke? At det er bare sådan, jeg kunne ikke lade være med, altså, jeg så de der strenge, så, og jeg spillede jo på den hele tiden, ikke? Altså, jeg tror ikke, altså, jeg kunne også godt lide bare det der med det i børnehaven, og hele tiden sådan noget dagpleje og sådan noget, det der med, at sangen havde et meget, meget vigtigt spot i mit liv, og det var altid mig, der kom og var sådan, kan vi ikke godt synge den der, og kan vi ikke godt spille, og kan vi... Skal man alligevel have rimelig meget sådan, du ved, støtte hjemmefra, altså selvtillid og sådan noget, for at kunne være et barn, som er åben på den måde? Ja. Der findes jo også børn, som er meget lukket. Ja. Er det forældrene, som har været rigtig gode til at støtte dig i det? Ja, men de har helt klart været, de har altid været støttende omkring lige meget, hvad fanden jeg fandt på. Altså, fik fri tøjler. Ja, og altså, jeg tror, at de ved ikke så meget om musik, det gør de stadig ikke så meget den dag i dag. Altså, de har jo selvfølgelig også deres musik, de godt kan lide og sådan noget, men der har ikke været sådan noget med, at de har spillet noget, meget. Det, de har eller, lyttet til, hvor som har været hjemme, og det hører man jo tit med musikere, og min far spiller rigtig meget det her, ja. Så derfor... Jo, men jeg er da også, det er da også påvirket af på mange måder, det som de har hørt. Jeg tror også bare det der med, at jeg hørte rigtig meget radio. Altså, der var bare rigtig meget radio, der kørte i baggrunden. Og kan huske, jeg var sådan, jeg sad nogle gange, du ved, gik ud i mit gyngestativ, og så lejede jeg radio, hvor jeg sådan sang sangene, og så kom ind og sådan, åh, det var den nye med Robbie Williams. Så på den måde jeg tror jeg er blevet meget påvirket af popmusik, ja. Og sådan noget der allerede fra en tidlig alder, fordi det ligesom var det, der var. Og jeg bare elskede musik, ikke? Men jeg har sådan, når jeg så tænker på den der guitar der, så du snakker med forældre, så tager jeg sådan en historie, jeg læste, som måske er ret sigende for alligevel det, vi taler om nu. Hvis jeg siger strået, ikke, hvad tænker du så? Jeg tænker på en episode engang, jeg var med min far på strået. Vi var faktisk, vi skulle ind og se en FCK-kamp, apropos. Og så er det et eller andet med, at jeg vil gerne have en trøje. Jeg vil gerne have en FCK-trøje. Og så siger han, jamen så må du tjene nogle penge, så du kan købe den FCK-trøje. Og så siger han til mig sådan, at du har jo den der guitar på ryggen, kan du ikke bare sætte dig på strøget, og så må du se om... Og så satte jeg mig der en halv times tid, eller sådan et eller andet, og altså sådan en lille knæk der sad og spillede Beatles-sang og sådan noget. Jeg tror folk, de kunne slet ikke stå for det. Så der blev i hvert fald råd til en FCK-trøje der. Jeg vidste også en frokost den dag. Hvor lang tid gik der? En halv time. Det er løgn. Det er rigtigt nok, ja. Folk var meget gavmilde. Det var en meget vild oplevelse. Også for min far. Han siger det også. Han snakker tit om det der. Men sådan, det var alligevel. Det var lige før, vi skulle have lavet en bæks der. Se, det er sådan en søn, jeg rigtig gerne vil have. Ja, du ved, ikke? Jeg vil gerne være sådan en far, men også sådan en, have sådan en søn, som var sådan et, bror, jeg er ikke, nu skal du høre her, ikke? Old school, du skal bare tjene dem. Ja. Det er faktisk, jeg tror det, uden at jeg skal virke sådan helt filosofisk, jeg tror det er alligevel et ret skændeligt tidspunkt alligevel i dit liv, altså sådan der med, okay, hvis du vil noget, så skal du gøre det, og du skal bare ikke, altså, ja, men foran det tror folk jeg og... Ja, præcis, den del af det, og jeg tror også på mange måder, men det var også bare, det er jo en af mange oplevelser med musik, hvor jeg bare kan mærke, at der er et eller andet her, som jeg godt kan mærke, at det her, det er jo det, jeg er god til, apropos også dit spørgsmål, hvordan finder man ud af, at man er god til noget, fordi det er jo en følelse, man i sidste ende får i sig selv, men det er jo noget, der kommer af, at man kan mærke en eller anden form for respons, når det kommer til musik, ikke? Klart. Og den kunne jeg bare mærke rigtig tidligt, og mere og mere. Vi kører jo på den her rejse, hvor vi ligesom starter lidt tilbage i tiden, kommer lidt hen, hvor vi nu også skal lidt fremad. Du har gået på en efterskole, hvor der har været sådan rimelig godt gang i musikken. Mm-hmm. Hvor vigtig har det været for dig egentlig? Jamen altså, efterskolen, Mellerup Efterskole hedder den, er jo et af de skridt, jeg har taget i mit liv, som er taget, fordi jeg elsker musik. Og, altså, så det var kalkuleret, du valgte det? Altså, ja, absolut, men det er jo også det, det er jo, altså, jeg har gået musikskole, siden jeg var de der 7 år gammel, ikke? Og har så søgt alle de ting, jeg kunne, altså, som var spændende for mig, og lidt senere hen starter på en talentskole, og... hele tiden ligesom prøver at søge, hvordan kan jeg blive bedre, og hvordan kan jeg
hvordan kan jeg ligesom afsøge mit talent på en eller anden måde? Det samme med Mellerup. Og du gav en god fodboldspiller, du ville have blevet, hvis du også søgte fodbolden, som du gør med musikken. Ja, jamen sikkert. Men det, jamen, det er bare rigtig mange, du ved, som bare sådan, at jeg har et talent, og så er der nogen, der arbejder fucking hårdt. Det er næsten altid dem, der arbejder hårdt, der når længst. Det er det, men jeg tror, og det er jo også der, hvor jeg, det er jo også sådan en... Det er jo, men jeg tror ikke, jeg kunne ikke have gjort det på samme måde med fodbold, netop fordi, at med musik, det var der, jeg havde, det var der, jeg havde lysten til at gå så meget all in på det, ikke? Og det er jo det, der gør den store forskel, tror jeg også, altså fordi at, Ja, men jeg forstår, altså jeg plejer jo at sige, at man, når folk spørger mig, jeg har været selvstændig i rigtig mange år, og der spørger dem, hvad skal jeg gøre, jeg vil gerne være selvstændig, så man siger jeg bare altid til dem, sådan, du skal finde noget, du er passioneret omkring, fordi... Ja, hvis du finder noget, du er passioneret omkring, der vil være rigtig mange problemer i den rejse, du skal på. Altså kæmpe mange. Nærmest flere, end der er optur. Og hvis du er passioneret omkring noget, så når den her dør kommer, der er låst, så sparker du den bare op. Præcis. Fordi du er passioneret. Hvis du ikke er passioneret, så er det sådan lidt, så prøver du sådan lidt, det fungerer ikke. Ja. Og det er det, jeg også lidt hørt at sige. Ja, præcis. Jeg har meget sådan en tilgang, at hvis der er noget, du arbejder så meget for, som for eksempel jeg arbejder for musik, og som du laver med dit arbejde og sådan noget, men så på et tidspunkt, så er du bare blevet så god til det, at folk ikke kan kigge den anden vej. Ja. Fordi der er rigtig mange mennesker, der vil gøre alt for at kigge den anden vej hele tiden, og sådan, nej, det skal vi ikke have noget med at gøre. Nej. Eller sådan, men på et eller andet tidspunkt... Men bro, det er min stemme, du hører i radioen, altså sådan, præcis, så nu kan du ikke... Og sådan er det med alle folk, som er passionerede for et eller andet. Hvis de bliver ved, og de bliver ved, og de bliver ved, så ender de med at blive de bedste til det. Ja. Altså, og så kan folk ikke kigge den anden vej. Hvad for en episode på skolen der, på efterskolen, var virkelig sådan, hvor du tænker, okay, det er sygt nok det her? Jamen, jeg tror, det kommer af nogle forskellige episoder, men jeg kan huske, at min lærer, som hed Jan, han var ligesom også sådan, der hvor jeg var rengørings... Hvor der var en krateposer flyvende. Han var også ligesom... ham der var på det område, hvor jeg skulle gøre rent og sådan noget, da jeg var nede i sådan et musiklokale, hvor jeg ligesom havde sådan, jeg var rengøringsansvarlig for det. Okay. Og der havde vi tit mange snakke, som var enormt ambitiøse. Så det der med at sætte sig med en mand, som også ligesom havde været i musikbranchen i mange år og sådan noget der, og så snakke om, snakke på et meget, meget højt ambitionsniveau omkring det at kunne blive musiker. Og det der med, at han troede også rigtig, rigtig meget på mig som musiker. Altså, han var slet ikke i tvivl. Altså, der var den der med sådan... Okay. Hvor vi virkelig turde os og snakke om det der med, jamen, hvis jeg gerne vil være musiker, og hvis det er det, jeg brænder for, jamen, apropos det, vi også snakkede om før, jamen, så skal det nok lykkes for mig. Og det tror jeg betød rigtig meget for mig at være på den der efterskole, hvor vi var rigtig mange unge, som fik lov til at drømme om at blive musiker. Og det var ikke sådan noget med, at sådan, det bliver nok lidt svært, og der er ikke mange penge i det, og der er, altså du ved, alle de der ting, som man godt kan få at vide, når man bliver lidt ældre, om man gerne vil være musiker, ikke? Og det er jo bare klassikeren, når man siger til folk, sådan, hvis de spørger sådan, hvad laver du? Sådan, jeg er musiker. Sådan, nå, okay, og hvad laver du ellers? Altså, ja, hvad laver du ved siden af? Ja, så det er en sindssygt svær branche at komme ind i. Og det er så, du kan være så hurtigt op og så hurtigt nede, og især alle de der pladekontrakter, de er indviklet, og... advance up front og whatever. Det er en jungle. Der er så mange ting i det. Ja. Det er ret interessant, det du siger med den her lærer her og pædagog. Det stiller mig bare tilbage til, at hvor, nu har jeg ikke børn selv, men det her, den her samtale slog mig lige, hvor vigtigt det egentlig er, hvor man sender sine børn hen, og hvem der er pædagoger i klubben eller lærer i skolen og sådan noget. Jeg kan da huske mine to primære lærer, jeg havde. Jeg var sådan en, der lavede fucking meget ballade. Jeg var smidt ud hele tiden. Jeg kunne slet ikke, du ved. Altså, jeg var totalt damp, ikke? Jeg kunne slet ikke... Jeg skulle bare stimuleres hele tiden, ikke? Men de var bare totalt søde, de der to lærer, jeg havde. De var bare sådan et... De var bare altid søde mod mig. Kender du det, som de behøvede de ikke? Altså, de behøvede ikke at være søde. Og jeg tror, at det har gjort sådan sammen med mine forældre også, at de har aldrig givet mig nogen begrænsninger. Det har gjort sådan, at jeg er gået en vej, som er anderledes. Ja. Fordi at der er aldrig nogen, der sagde sådan, hvad så, hvad sker der med den her uddannelse, hvad sker der med de her penge? Og penge kommer altid, du ved ikke, det kommer altid, du skulle lige støtte derhjemme og sådan noget, ikke? Det er fordi, du ved, nogle gange, når man er udlandske forældre, så skal man betale dobbelt skat og moms, nemlig. Det er der ikke så mange etniske danskere, der kender til, men så skal man også lige give derhjemme, du ved, ikke? men der kan jeg bare huske det der med, at hvor er det vigtigt, som du selv siger, det her med at have de her pædagoger eller lærere, som bare er totalt støttende, altså, og oprigtigt sådan siger til, prøv at tænke på, hvor nederen det også er at sige til et barn, nej, desværre, du kan ikke. Mm. Det er ikke alle, der har styrken nok, til at vende den motivation op og om at sige, okay, fint nok,
det skal jeg nok vise dig, jeg har. Mm. For du er ung og usikker, og du har slet ikke formet dig selv som menneske overhovedet. Så det, jeg synes bare, det er nice at høre sådan noget. Og det minder mig bare om, at man virkelig skal tænke over, hvor man putter sine børn hen. Ikke? Mm. Hvad hedder det? Nu snakker vi lidt om uddannelse og sådan noget. Nu hopper jeg lige over i noget. Ikke? Ja. Du dropper ud af universitetet. Ja. Hvad studerede du der? Jeg tror, jeg droppede sgu lige så meget ind, som jeg droppede ud, tror jeg. Altså, det var mere sådan en... Det var, det skulle være SU. Ja, lidt. Ja, altså, lidt. Det var sgu lidt med den på. Det er klassikeren. Det var sådan en... Jeg var jo... Bare rolig, den har jeg også lavet. Ja, ja. Jamen altså... Og jeg kunne bruge det til noget, så der er ikke noget der. Det. Men altså, det var sådan en... Jeg kom til København, og det kastede jeg måske lidt hoved... Altså, jeg kastede mig lidt hovedkuls ind i det der med at bare flytte og være flytte hjemmefra. Og jeg tænkte slet ikke rigtig så meget over det, faktisk. Det var sådan en... Det har altid ligget i min kort, at jeg skulle til København, når jeg var færdig med gymnasiet. Og nu var jeg til færdig med gymnasiet, og så var det bare, du ved, ind og finde første og det bedste, og boede et eller andet sted i Nordvest, og der var bandekrig, og det var sgu altid sådan lidt et sindssygt sted der lige i starten, når man kommer fra en lille by som Hadsten, ikke? Så men du blev begyndt ikke at starte med rap, jo? Du... Nej, hvis jeg var blevet der måske, ja. Så kunne det godt være. Nej, men hvad var det, du spurgte om? Nej, det var bare det med Nordvest og sådan noget, du kom til København og sådan noget. Oh, ja, jeg har det med at afbryde nogle gange, og komme med nogle dårlige jokes og sådan noget. Nej, men det er all good. men hvad var det, du spurgte om inden? Det var bare det her med hvad hedder det, med at droppe ud. Ja. Og så, jamen jeg overvejede egentlig meget det der med, om jeg skulle starte på musikkonservatoriet eller sådan. Det virkede sådan lidt lige til højre benet-agtigt. Fordi jeg havde fundet et deltidsjob, det var i magasin, hvor jeg skulle sælge chokolade. Jeg havde en kammerat, som hans mor kendte sig, hende der ligesom ejede den der chokoladebiks der. Okay. Så den var ligesom styr på, men jeg vidste ikke sådan, det var ikke helt nok. Og så tænkte jeg, jeg starter på engelsk uddannelsen, fordi at jeg har brug for at blive bedre til engelsk, og kan bruge det i min sangskrivning og alt det der. Så det var ligesom bare sådan en... Det gør jeg, indtil jeg kan droppe ud og sige farvel til chokoladebiksen, og så bare spille musik, ikke? Så det var egentlig bare sådan for... Også det der med, at jeg kendte ikke et øje herovre. Altså du kendte ikke nogen som helst? Jeg kendte ligesom ham, der hedder Birk, som jeg også laver musik med stadig den dag i dag, ikke? Det var ligesom det. Så det der med også lige at få noget socialt op at stå, det var sådan... Det var nok meget godt. Hvor fik du det egentlig, det sociale hen? Var det igennem skolen, eller var det... Ja, det... Spiller du stadig fodbold ved siden af, eller for sjov? Jamen, vi lavede også et fodboldhold på uni der, og var ude at spille kampe og sådan noget der. Men det var helt klart derfra, at jeg fik ligesom nogle venner herovre. Og... Hvad gjorde sådan, at du droppede det? Altså, var det bare musikken? Tænkte, fuck det, nu går vi all in. Ja, jeg tror, det var sådan en... Jeg kunne ret hurtigt se, sådan at jeg begyndte at få nogle jobs i kalenderen, og jeg vidste også godt, hvad honorarerne var og sådan noget der. Så kunne jeg godt ligesom sidde og regne 2 plus 2 ud, og så var det sådan, okay, jamen, det er jo... Nu kan jeg lige så godt bare gå all in på musik, fordi det er det samme penge, jeg kommer til at tjene på min uddannelse og det der. Okay. Og så vidste jeg også bare godt, hvis det skal lykkes, så skal jeg gå all in. Og det var jo den vildeste følelse. Og bare sådan, altså fra den ene dag til den anden, så droppede jeg bare alt det der, som ikke var sjovt. Altså, ja. For at bare kunne lave det, jeg synes, det var sjovt. Det er det største privilegie. Det, altså, jeg kan slet ikke, altså, det er det vildeste privilegie at vågne op den der morgen, efter man har trykket farvel til uddannelsen, og så bare vide, at det eneste, jeg behøver at tænke på nu, det er musik. Men problemet nogle gange med det der, at du bliver så vant til at være i det, at nogle gange så glemmer man at stoppe op og sådan være taknemmelig over for det. Ja. Sådan, tvinger du dig selv nogle gange til det? Ja, det eller ligger det naturligt til dig? Det er ret. Nej, det er jo det der med direkte spørgsmål. Ja, men altså, du ved. Altså, jeg tvinger mig selv nogle gange til det, fordi jeg bliver nødt til at sige sådan, hey, du ved, vær lige lidt taknemmelig. Og så nogle gange, når man tvinger sin hjerne eller snakker med sig selv, så bliver det til realitet faktisk. Så kommer den følelse med at have være, hvad hedder sådan det ord, jeg leder efter. Taknemmelig. Ja. Den kommer bare ind automatisk. Ja, men præcis. Men og det, man skal huske sig selv på det, fordi det er også, altså, selv... Selv Messi vender sig til at gå ind på Camp Nou, ikke? Som man så ikke gør mere. Men det er jo, det bliver jo et liv, som man jo bare lever. Og så tror jeg netop, at en gang imellem, ligesom når vi sidder og snakker om det nu, så går det op for mig, hvor privilegeret jeg er ligesom at lave det, som jeg laver nu, ikke? Og det er klart, det skal man minde sig selv om. Gør du så nogle gange nogle ting for ligesom at komme lidt tilbage til, ligesom, fordi når man også... Når alt begynder at gå lidt nemmere, og du ved, der er lidt flere penge mellem hænderne, og man er meget med frihed, og man har et hold omkring sig, som hjælper en med alle mulige ting, så bliver man også hurtigere utålmodig, fordi at barrieren ligesom har
er et andet sted, end den var før. Ja. Før kunne du måske godt vente på bussen en time i Jylland, ikke? Men nu, ja. Så hvis taxaen ikke er der inden for 5 minutter, så tænker du, fuck det hele. Ja. Gør du så nogle gange nogle ting, hvor du sådan tænker, okay, bliver nødt til at lige komme lidt tilbage til et eller andet, og få at mærke det og føle det? Jamen altså, ja, der er noget sådan helt altså, essentielt også i forhold til, hvor jeg står lige nu i min karriere, med det spørgsmål, fordi at, altså, man kan sige, det, jeg starter med at udgive musik i 18, og det går bare enormt hurtigt, altså helt fra starten af, og det er som om de næste 2 år, der går alting bare en vej, og det er bare op, og det bliver vildere og vildere, og der er altid champagneglas i alle mails, jeg åbner og sådan noget, fordi der er så meget at fejre her på en eller anden måde, ikke? Og så når man til et punkt, hvor tingene måske stabiliserer sig mere en lille smule. Men det kan, tror jeg, sådan godt, når man har været så meget på sådan en high, så kan det godt føles som om, at når noget er stabilt, at det bare sådan går nedad. Og jeg oplevede netop sådan den her følelse af, nu gider folk sgu ikke mere, eller sådan, nu gider de ikke at høre min musik mere, eller er jeg blevet kedelig, eller... Men er ikke det, at du har lavet en stabil fanbase? Jo, fuldstændig, men det, altså, det er også sådan en... Der er nogen, der kan have mange streams og ikke sælge nogle koncertbilletter, og så er der nogen, der har fine streams, men de sælger altid alle koncertbilletter. Ja. Men det er også det var ikke sådan en, det var ikke særlig sådan, det var ikke en speciel sådan nogle specielle rationelle tanker, jeg, ligesom. Men det kom ligesom, jeg opløbet også med faktisk det første album, jeg udgav. Jeg tror, det hele den der sådan, vi havde været ude i hele verden nærmest og skrive alle mulige sange, og jeg, du ved, bare sådan lidt til højre og til venstre med meget af det musik, jeg ligesom endte med ligesom at samle også på den her plade og sådan noget der, fordi det var ligesom der, jeg var der, og så kunne jeg godt mærke, at jeg var nået til et punkt, hvor at jeg havde glemt lidt netop, hvad sådan udgangspunktet var. Hvorfor var det, jeg startede med at udgive musik? Og hvad var min grundtanke for overhovedet, ligesom, når jeg satte mig ned og skrev en sang? Hvorfor gjorde jeg det? Altså, hvor jeg tror, det var blevet til lidt sådan en... det var ved at udvikle sig lidt til sådan en med, at det handlede om at skrive med så store writers som muligt, og være så sejt et sted som overhovedet muligt, når man skulle skrive den sang. Og du ved, det var blevet sådan lidt forskruet på en eller anden måde. Fordi der pludselig var alle mulige muligheder, men jeg glemte mit udgangspunkt. Og det har virkelig været sådan mit main goal de sidste halvandet års tid her. Det er simpelthen bare at komme fuldstændig tilbage til mit udgangspunkt og lave musik, fordi at jeg gerne vil lave musik, og fordi jeg gerne vil gøre det på den her måde. Jeg vil gerne ud med noget, som jeg synes er reelt og ægte, og det kommer fra et sted, hvor det giver mening for mig at dele ud af. Mm. Må det ikke handle om at jagte det næste tal og det næste alt muligt? Præcis. Eller? Altså virkelig prøve at glemme de der ting der. Fordi det er jo fint, når man, altså, når man har lavet noget musik, så vil man jo også gerne have, at folk hører det, og man vil hellere end gerne gøre alt for at få det ud til folk og sådan noget der. Men i den der skabende proces, når man skal skrive sange og sådan noget der, der er det sindssygt vigtigt, at man virkelig holder fast i, hvad er det, der er ens udgangspunkt. Og det har jeg virkelig, det har jeg virkelig lært og øver mig meget i. Nice, det er godt. Det er godt at have noget at finde frem til sådan en eller anden form for indre sådan selvindsigt omkring, hvorfor er det egentlig, man laver, hvad man laver. Ja. Fordi at når man ved det, eller hvis man minder sig selv om det, så bliver det meget nemmere at være i nuet og være glad. Ja, præcis. På en eller anden måde. Præcis. Fordi så man ikke helt sådan jagter et eller andet. Ja. Det er faktisk også lidt derfor, at den her podcast hedder, hvad den hedder. Ja. Og det står der straks, at der kom den. Ej, det er fordi, vi har sådan en joke med, hver gang vi laver et interview, så selvom jeg ikke søger det, så på en eller anden måde, så kommer vi til at tale om, ligesom, at rejsen er lige så vigtig som målet, ikke? Ja. Det er fandme fedt, du siger nogle rigtig, rigtig fede ting, som jeg kan relatere rigtig meget til, og det er dejligt at sidde og have sådan en samtale. Det kunne lige så godt have været på en bar et eller andet sted. Ja, det havde også været. Vi havde mødt hinanden og sagt, hey, du, og så bare snakket til klokken 5 om morgenen. Ja. Hvad hedder det? Du tager den her tur til København, men der er vist stadig noget forelskelse og sådan noget. Og så kommer der en sang ud af, der hedder Devil on Your Shoulder. Ja, det er rigtigt. Jamen det er jo, Devil on Your Shoulder, det er en af mine yndlingssange på den der lille EP der. Jamen hvorfor hedder den det? Det hedder den, fordi jeg skrev den faktisk om en, det var sådan lige da vi skulle til at gå ud af gymnasiet, der var jeg bare tons af forelsket i en pige. Hvor gammel var du? Ja, hvad fanden har jeg været? Har man været... 20 eller okay. Sådan noget den stil, ikke? Okay, så du er alligevel lidt op. Jeg er bange for, at du var meget yngre end det, men... Nej, jeg tror, det var der omkring, ikke?
Og så... Altså lige den der 14-årige forelskelse, det er den skørste. Ja, ja, helt sikkert. Det er den der, du ser en gang, åh, jeg skal giftes med en, der er vildt, åh, folk, du kan tænke over 24-7 om hende, og det kan jeg tydeligt huske, der er Landish-spillet, du ved, Aisha og sådan noget. Ja. Jeg var sådan lidt, åh, den der Aisha, nu kører bare på repeat og sådan noget, og bare sådan, åh, fuck, forelsker, fuck, altså, snakker om det 24-7 og sådan noget. Ja. Sådan der 14 og 20-årige, 20-årige, den er der med lidt mere playboy, man er stadig lidt forelsket, men man bruger keep it cool, du ved, ikke? Jeg tror ikke, jeg var ikke særlig cool, altså, jeg var sgu rimelig uncool. Bare mig selv. Jeg tror, jeg var sådan... Jeg troede, jeg var cool. Ja, rimelig kikset og forelsket også, fordi jeg tror, jeg fik vist heller aldrig rigtig sagt det til en og sådan noget der. Men det var også mere sådan en... Det var faktisk lidt det, der var sådan mit issue. Det var det der med, vi var snart færdige med gymnasiet, og jeg vidste jo, at jeg skulle til København og sådan noget. Jeg kunne ikke... Hvad skulle jeg få ud af at begynde at tage på dates med hende og sådan noget der? Fordi det var sådan lidt... og så skrev jeg egentlig Devil on Your Shoulder som sådan en, at sådan, nah, men du skal bare gøre det, fordi... Mm-hmm. Du ved sådan... I stedet hellere det, end at fortryde det nogle år efter, eller sådan. Og det er meget sjovt, også fordi jeg slet ikke lyttede til mit eget råd i den sang, men det er jo meget det der med, når man sætter sig ned, og når der er et eller andet, der går en på, altså det er jo virkelig der, man kan bruge sin kreative hjerne til at prøve at få organiseret nogle tanker i ens hoved på en eller anden måde ved at skrive det ned. Hvad for en linje for den sang er mest sådan, er vigtig for dig? Godt spørgsmål. Det er alligevel en ret vild. Altså sang at skrive, når man tænker på dit livshistorie. Sådan. Ja, jeg elskede jo hele ideen om, at jeg havde lavet den her sang om, at man ligesom har en djævel på skulderen, der siger, at det er ikke nu, og du burde vente, eller du burde lade være, og sådan noget der. Ikke? Og så kommer der på et tidspunkt en linje, der siger, fanden siger det? Det siger, et eller andet, eller it's been too cold, eller now it's too cold for devils. Som handler om det der med, at han sidder på skulderen, men skulderen er altså ligesom, han begynder at ignorere den her djævel, så skulderen er blevet kold. Altså der var også nogle ting, der var... Men kan skulderen ikke måske være lidt hjernen, der prøver at fortælle dig et eller andet, men hjertet ved noget andet? Jo, absolut. Det er netop det, ikke? Det er også sådan... Ah, det er en svær en. Der er jo den der med, at hvis man er blevet brændt nok ved at være rigtig sød og være lyt til hjertet, ikke? Ja. Så begynder hjernen at tage over og ligesom at sige til en, pas på, fordi at jo mere du putter effort ind, i en pige eller et forhold, jo mere bange er du også for at miste det der. Det er ligesom en forretning. Ja. Det er derfor folk ikke tør at lave forretninger, fordi det er sådan lidt, okay, hvis jo mere jeg investerer, jo større faldet. Ja. Og det fald vil folk helst ikke ind i. Ja, præcis. Og det samme med forhold eller kærlighed, piger, whatever, dreng og sådan noget. Så det er sådan lidt, nu om dagen er folk blevet i den her verden, vi lever i, sådan lidt, jeg skal helst ikke putte for meget effort i, fordi hvad nu, hvis jeg har brugt 10 dates, og dit whatever, og alt muligt, og hun bare lægger den der, no thank you. Så det er nemmere bare at lave byen, alkohol, fest og farver, og så du vil have den der distance, især i Danmark, hvor vi er så virkelig kolde med følelser, og sådan virkelig, altså. Ja, det er også det, og jeg tror også, jeg har virkelig også virkelig været dårlig til alt det der med, også sådan, approach piger og sådan noget der. Altså, det har altid været et problem for mig. Jeg har altid været meget sådan fanget i min egen lille kontrolsfære. Og det tror jeg også meget det, som Devil on Your Shoulder jo også ligesom fortæller om. Jamen, det er jo det der med, man hele tiden har... Man overtænker det. Man tænker for meget. Man kan ikke bare slappe af i at tage en chance. Eller sådan det der med sådan, jamen, hvis det kan gå galt, så vil man hellere lade være. Ja. Man skal nok lære dig det der med, hvordan man approacher. Ja, det er godt. Det har jeg brug for. Det er jeg blevet alt for god til. Ja. Det er også sjovt at sidde her, det var sådan lidt med Emil fra Scarlett, da vi snakkede. Det er sjovt at høre to mænd snakke om kærlighed, for det ser man ikke rigtigt. Og det er kvinderne, de er på sådan der, åh, det er den bedste podcast, jeg nogensinde har hørt. Det var bare sådan lidt. Men så er det også nogle gange for mænd faktisk, fordi det er ikke sådan noget, folk snakker sådan rigtigt om vennerne. Du ved, det er sådan lidt tabu på en eller anden måde. Ja, og det var det, jeg glædede mig rigtig meget til i dag faktisk. Det var at snakke lidt om de her forskellige ting. For jeg er også kommet i en alder, hvor jeg har ikke noget imod at dele følelser ud. Selvfølgelig, hvis nogle af mine venner hører det her, og de siger, det er bare, weak boy, du ved, men jeg har det egentlig fint med det, fordi at jeg er et andet sted i livet, kan du følge mig? Ja, ja. Jeg skriver jo sange om det hele tiden, så jeg kan lige så godt bare... Det er sjovt, du siger det, fordi det er faktisk mit næste spørgsmål omkring det. Ja. Det er sådan lidt, hvordan du finder inspiration til dine tekster, fordi at du har også et forhold nu, ikke? Jo. Hvor langt har du været det? Halvandet år. Okay, så det er relativt nyt. Ja. Ja.
Man siger jo 2 år, det er der, man finder ud af, om man skal blive værd sammen, eller skal man væk. Okay, shit. Ligesom arbejde, ikke? Ja. Det er ligesom arbejde, ikke? Så finder man ud af, sådan, gider jeg være på det her arbejde, jeg har været 2 år, okay, fint, når jeg fortsætter. Du ved, ja. Ej, jeg kalder den 2 års, det er min egen ting. Ja. Jeg kalder den sådan 2 års ting, ikke? Ja. Så om halvt år, så finder du ud af, at ja, jeg tager okay. på dig. Men nej, hvad hedder det? Der er også stor forskel på at skrive, når du er i et forhold, og du ikke er i et forhold, fordi... Ja. Mange af de artister, jeg rigtig godt kan lide, har skrevet bedre tekster dengang. Det var Broken Love, og dengang de ikke havde kæreste på, og alle de her ting. Tag sådan en som The Weeknd for eksempel, eller alle mulige andre. Hvor får du din inspiration fra til dine tekster og ting? Og brygger du nogle gange på tingene? Eller er alt sammen bare top ind fra hjertet af? Fordi der er jo super mange, der brygger på ting og visualiserer sig og forestiller sig ting. Forstår du mit spørgsmål? Ja, sådan det gør jeg. Ja. Ja, altså, man kan sige, nu er det jo, man kan sige for eksempel det nye album her, som jeg ligesom lige har lavet færdig, og som kommer ud en eller anden gang næste år. Næste år? Ja. Fortæller ikke datoen i dag? Nej. Så vi kan lave den der, du ved, breaking news. Ja, præcis. Nej, det kan jeg heller ikke rigtig, tror jeg nu, helt vide. Okay. Men der har det netop været enormt vigtigt for mig, at det har været... Altså, jeg købte ligesom sådan en notesbog, og det blev ligesom startskuddet for at skrive den her plade. Og det var rigtig meget det her med at skrive, kun skrive ting ned i den her notesbog, som betyder noget for mig. Og som er vigtigt for mig. Så det er i hvert fald ikke, at udgangspunktet ikke bliver bare et eller andet eventyr, eller et eller andet ord, man lige sang tilfældigt, fordi det lige lød godt med en eller anden akkord. Det har jeg prøvet virkelig sådan at gå lidt væk fra, fordi det føler jeg er sådan noget, man gør, når man ikke lige ved, hvad man skal skrive om, og sådan noget der, så siger man, oh, you're so lovely, jeg er bare sådan fedt, man skal bare hedde, you're so lovely. Så laver sådan et arsenal af ord og sådan noget der, og historier, som betyder noget for mig. Så det er ligesom, og det tror jeg egentlig er, om du er i et forhold eller ej, altså der er jo virkelig mange ting, der også i et forhold, som kan gøre enormt ondt. Ligesom at det kan, når du ikke er i et forhold. Jeg tror, det er, sådan, det er jo bare sådan lidt 2 vinkler, og jeg har heller ikke noget imod at sige, okay, men udgangspunktet er det her, som er rigtigt, men jeg havde en snak med en eller anden sangskriver her for nylig, hvor jeg også sagde det der med, nogle gange så skal man bare lige sætte ild til et hus, ved siden af den her historie. Altså lave et eller andet drama, der sker. Fordi det kan godt være sådan, den der historie, der er måske ikke helt stærk nok i sig selv, men den betyder så meget for mig. Så hvis jeg kommer ind med det udgangspunkt, at det her det betyder så meget for mig, så vil folk mærke, ham han synger om et eller andet, der betyder rigtig meget for ham. Og så fordi jeg også lige har sat ild til huset herovre, så er det sådan, så er de også sådan, okay, det er sgu også lidt spændende egentlig, hvad der lige skal ske. Hvis historien i sig selv måske ikke er så nem at relatere til, eller... Ja, så rammer det også meget hårdere, når man hører det. Så det er blevet meget sådan med mine egne ting, som jeg skriver, der er det sådan noget med, at udgangspunktet skal være noget, der betyder noget meget dybt for mig, eller i hvert fald noget, som det behøver ikke være sådan et eller andet med, at det skal gøre helt vildt ondt, eller sådan et eller andet, men mere det der med, sådan, at det er virkelig noget, der er vigtigt for mig, og det kan også være et eller andet budskab, eller en værdi, eller et eller andet. Og så hvis den har brug for lidt ekstra peber, så kan den sagtens lige få det også. Okay, nice. Men du sagde sådan underbevidst også, at du skriver også for andre. Ja. Men er det ikke sådan en tabu-ting? Fordi, jo, man kan selvfølgelig måske læse... Altså for eksempel i rap, der er det sådan der, hvor det fucking whack at have ghostwriters. Nå ja, på den måde. Altså sådan der, det kan du ikke. Så, jeg mener. Ja. Det er også det, Kendrick hele tiden siger til andre. What a rapper with a ghostwriter, what the fuck happened? Du ved ikke, sådan der, det kan du ikke. Men i pop er det meget mere acknowledged på en eller anden måde, er det ikke det? Jo. Altså, for eksempel, altså hele min plade Unsolvable der, som kom ud i 20, der er rigtig mange writers på. På din, eller hvad? Ja, altså ja. Der skrev vi mange sange med alle mulige, og jeg tror, det er godt at have sådan en god... Men rammer det ikke lidt ego? Nu ser jeg det, prøver jeg at se det fra sådan et perspektiv fra rap-verdenen. Ja, det er helt klart ikke min følelse, at det er sådan en... fordi det er så normalt. Altså, der er også mange popstjerner, som slet ikke skriver det eneste ord selv. Nej, så bare det, at man faktisk er sangskriver, en del af det. Det er allerede der er du ligesom en del af det. Jeg tror også, at det er popbranchen, der er rigtig meget sådan... du kan også bare se for eksempel Billie Eilish, ikke? Hun skriver alle sine sange sammen med sin bror, for eksempel. Og det der med, at hendes bror så er blevet lige så kendt nærmest for at have været med til det. Så der er ligesom sådan en forståelse for, at det er noget, der tit bliver skabt i fællesskab, hvilket rapmusik jo også er. Ja, men det er det blevet meget mere. Nu kan du se for eksempel på nogle af de der Kanye-ting og sådan noget, Drake også og sådan noget. Der er fucking mange writers på. Ja, helt sindssygt. Og det,
det er også det, hvor folk begynder at sige, ah, du ved, ikke? Ja, men det, folk mister respekten i rapverdenen i hvert fald. Ja, det gør jeg faktisk også lidt, når jeg ser, men det er også, om det er en popsang eller rapsang. Hvis, hvis der står 20 writers på, så er jeg bare sådan, nej. så ved man godt, hvad der er sket. Så er der været 3-4 mennesker i et rum, og lavet noget, der var sådan halvgodt, og så har det været sådan en, somebody fix this. Ja, okay. Og så er der nogen, der har, du ved, så har de fået det her hold herovre, det, du ved, det ligner sådan noget pladeselskabsværk, ikke? Ja, ja, ja. Så har man haft en eller anden demo, pladeskabet var sådan, det er ret fedt og sådan noget der, hvis vi lige sender det til dem herovre, bla bla, så kan de lige fixe det. Så er nu der gang i noget... Er der sgu ild? Hold kæft, mand. Det får du spytter op facts. Ja, det så kommer der bare ild. Straight facts. Jeg har to numre, som jeg rigtig godt kan lide. Ja. Ikke kun to. Du laver faktisk utrolig god musik. Jeg var lidt late up on you, og blev nødt til at høre lidt mere af det, og var faktisk rigtig vild med det. Tak. Men to numre, som sådan rammer rimelig godt, det var Unsolvable og There For You. Ja. Især den der Unsolvable, jeg synes virkelig, altså den er meget relaterbar. Fedt. Nu må jeg ikke gå for dybden med det, men når du skriver den, hvad går der igennem dit hoved? Fordi det der med at møde en, som man føler er totalt unsolvable, er jo topspændende. Det er jo det, der gør sådan, at du har lyst til at bruge mere tid på det og energi på det, men samtidig så er du også sådan lidt, det der, det er ikke godt for mig. Det ved jeg. Ligesom du ved, okay, nej. Præcis. Du ved. Ja, det er netop det, at den der følelse... Det er alligevel en fucking god tekst, du har lavet. Det må jeg give dig sådan, altså sådan, tak. Jeg synes virkelig, det er sådan et internationalt niveau. Jeg var jo, altså jeg kan huske dengang, det var faktisk en af dem, jeg skrev helt alene. Og da jeg skrev den der, da jeg kom op med de der linjer, der hed It can't be true, we put a man on the moon, but I can't even get close to you. Yeah. Og det tror jeg altså, var meget sådan... Altså den er tæt på at være corny, du ved, men alligevel er den kølig nok den måde, du leverer den på. Præcis, den er nemlig sådan et græns salt fra at bare at være corny, ikke? Yeah. Men i og med, at alle kan ligesom forstå den der følelse af, men er sådan... Hvordan fanden kan det være, at det her, jeg ikke... Men... Og det er jo det er ligesom meget, det er også ligesom det, vi snakkede om tidligere, det der med sådan at bare sådan tage sig sammen, og så bare gå efter det, ikke? Ja, ja. Fordi sådan, okay, hvis vi kan sende mand på månen, så kan jeg fandme også gå over til dig, ikke? For at løse det her mysterie, ikke? For, ja. Præcis. Og jeg tror også bare sådan, da jeg skrev den, det var også det der med at... altså, begynde at få nogle oplevelser, hvor jeg også var sådan, kæft, hvor er det egentlig svært, kærlighed? Altså det der med, der er virkelig noget sådan... Der er virkelig noget mystik, og virkelig noget sådan, man skal bruge meget tid på at lære og forstå det, ikke? Og, og så tror jeg også lidt, min konklusion i sangen var lidt, at det kommer måske aldrig rigtigt til. Altså måske er det bare lidt uløseligt, men det er så bare vores, ligesom, vores allesammens mission, ikke? Er det der, hvor man mission, skal gå på kompromis? Ja, hvor skal man jo gå på kompromis? Det siger man jo også i forhold, det er jo det der, men der er ikke noget, altså sådan der, du har dine ting, issues, whatever, jeg har mine, men skal vi prøve at... finde nu i mellemvejen, og kan vi det, og kan vi gå på kompromis med det, fordi... Og så har jeg hørt en rigtig klog mand sige, at der skal kun være én psycho i et forhold. Den ene skal være normal, den anden. Der må ikke være to psychos. Nej, ikke? Klart. For ellers så går det ikke. Kan du følge mig i den, eller... Er du så psychoen, eller den normale? Åh, det vil jeg ikke... Det vil jeg ikke komme ind på. Ej, det ved jeg ikke, jeg tror... Jeg ved godt, hvad jeg er i hvert fald. Ja, fedt. Jeg er psycho, men jeg er på vej til at udvikle mig til den normale, tror jeg. Ja, fedt. Tror det, jeg. Det håber vi jo alle sammen lidt, at vi lige stille bliver. 100%. Og hvad med There For You? There For You er faktisk også en sjov sang at tage fat i, fordi det er en af dem, som jeg... Altså, det er nok en af de sådan, mindst personlige sange, faktisk, jeg har udgivet. Interessant. Det er en sang, den lyder egentlig ret personlig. Ja. Altså, det er ikke, fordi der ikke er noget udgangspunkt i det, som også er mit eget, men det var en sang, jeg skrev sammen med en gut, der hedder Daniel. Sammen med mig? Ja. Det er derfor, jeg godt kan lide den, jo. Ja, men det er det. Perfekt. Og jo, der er også en, der hedder Lasse, som var med til at skrive. Men Daniel, der, han er rigtig hurtig til at skrive. Og jeg tror, han havde ligesom den her historie i hans hoved, og det flød ligesom bare lidt ud af ham. Og så, du ved, så havde vi nogle ting, hvor vi snakkede om, og der var noget med, du ved... vi har en linje, der siger et eller andet med You teach me the moonwalk, som kommer fra et eller andet fra mit liv. Det var, så vi blandede nogle ting sammen og sådan noget der. Men det var sådan en sang, der gik så hurtigt, at jeg slet ikke nåede at opfange, hvad vi havde. Jeg nåede ikke at få den der følelse af, at det her er min sang, eller whatever. Men så stod vi bare til sidst med en sang, som, hvor vi bare var sådan, kæft mand, det... Men lige den linje kan jeg rigtig godt lide, fordi det er de der ting, man husker fra et forhold. Det der med, hvad lærte man egentlig hinanden? Hvad lærte du mig, hvad jeg lærte jeg dig? Og sådan. Det er det, der er det hårde nogle gange. Men det er også det, der er det smukke i det, hvis man går ud af noget. Ja. For så er man sådan lidt, okay, sygt nok, der måske være en grund til, at man mødte hinanden, fordi at
hvis jeg ikke var mødt dig, så havde jeg ikke været sådan, som jeg er i dag, og omvendt, ikke? Jo, præcis. Og, altså, og det, er jo, det er jo ligesom forholdstaket på den. Vi skrev den jo ud fra noget med noget venskab, ikke? Altså det der med, både mig og Daniel, der vi kommer fra de her små byer i Jylland, og hvor man har alle mulige virkelig gode, dejlige gamle venner i de her byer, og du ved, de fleste af mine rigtig, rigtig gode venner, som jeg har kendt hele mit liv, de bor måske sådan noget i Aarhus og omegn nu, ikke? Og det der med at skrive en sang, som, hvor jeg ligesom bare tænkte lidt på dem også, altså, og hvor man netop sådan, jeg tror, det gik ret hurtigt op for mig også, efter ligesom at have boet i København noget tid, at sådan, de her mennesker, dem kommer til at savne rigtig meget. Jeg kommer til at savne det der med at have de her venskaber, som ikke er nye, og som ikke er sådan, altså alle de venskaber, som jeg har herovre i København, er jo stadigvæk enormt nye, ikke? Og man har ikke det samme, sådan, man kommer ikke fra det samme sted. De forstår ikke på samme måde, hvordan det er at være vokset op der, hvor jeg er vokset op. Det kan man jo ikke. Og har været noget, som jeg har tænkt rigtig meget over også, altså sådan, og tænker stadigvæk rigtig meget over det der med at huske på, hvor man kommer fra, og sådan noget der, som sang ligesom også lidt er inde på. Og være stolt af, hvor man kommer fra, også selvom at jeg nogle gange kan tænke det der med, den der lille provinsby der, den kan der ingenting i forhold til København, men den kan bare alligevel så meget andet, og sådan nogle ting, som jeg skal være stolt af, jeg har med alligevel, ikke? 100%. Og lagt mand til, hver gang du spørger straight facts, så kommer ilden. Så kommer ilden. Bare på fuld skru. Ja, men altså 100%, men det... Det var bare de to sange, som jeg virkelig sådan på en eller anden måde dem kunne relatere til ret godt. Det er fedt. Nu når vi alligevel er i lidt den der følelsesting, så har jeg et lidt tougher spørgsmål. Normalt vil jeg faktisk gå over til et spørgsmål, som slet ikke havde noget med, for jeg vil helst ikke trække de vilde følelser længere og længere ud. Jeg har sådan en følelsesting, hvor jeg plejer at lægge en icebreaker, det vil jeg normalt gøre nu. Men jeg vil hellere lige lægge den her, det plejer jeg aldrig at gøre det her. Okay, det er en... Ja, jeg har interviewteknikker, ikke? Ja, ja. Men nu går jeg lige ud af min interviewteknik for ligesom at stille, og så kan vi gå over til icebreakerne. Fedt at fortælle sine journalistteknikker. Ja, men nu giver jeg lige lidt til folk, ikke? Du skal også lære lidt. Jeg laver kurser, hvis I vil, til Journalisthøjskolen. Så kan I vinde lige så mange priser, som jeg har, men ja, jeg laver sjov. Hvad hedder det... Prøv at, når man har forældre, der blev skilt, dine forældre blev skilt som 10 år eller sådan noget, ikke? Jo. Jeg kan ikke huske, hvornår mine blev skilt, men det var virkelig, virkelig også langt. Altså, jeg kan nærmest huske det, ikke? Jeg kan ikke huske særlig meget. Det er faktisk ret sjovt. Jeg kan ikke huske særlig meget fra min barndom. Nej. Det er rigtig underligt. Men så jeg tror, jeg ved ikke, om det er sådan, men jeg tror, man på en eller anden måde underbevidst ikke tror så godt på kærlighed. Ja. Og man synes, at den er farlig. Har det påvirket dig på en eller anden måde, det med, at dine forældre er skilt og underbevidst, eller også bevidst måske, og i forhold til musikken også? Mm. Ja, det har det helt sikkert. Jeg tror også, der er rigtig mange ting omkring hele den del, som jeg slet ikke har fundet ud af endnu, hvad har betydet for mig og mit syn på alle de ting der. Men det er klart, at du får et udgangspunkt til kærlighed, der hedder, at det kan også gå i stykker. Og det er der jo... Jeg tror ikke... Jeg er i hvert fald ikke typen, der er bange for at sige, at sådan at jeg er sådan en, der tror på kærligheden, indtil den ikke er der mere. Jeg har måske på den måde meget sådan, ikke, jeg har ikke måske helt det der eventyrssyn på kærlighed, fordi at jeg bare har set det gå i stykker, fra jeg var helt lille. Så det påvirker jo en rigtig meget, og det, jeg tror også, det er, altså, jeg tror også, det er derfor, at jeg skriver også mange sange om ulykkelig kærlighed, og sådan nogle ting der, fordi det er noget, som jeg virkelig kan mærke, og kan virkelig relatere til, det der med, når kærligheden ikke fungerer sådan, som når den ikke er eventyrlig alligevel. Og jeg synes jo, det er så fint, at vi jo alle sammen jo på en eller anden måde bygger de her historier op omkring, at kærlighed skal være eventyrlig, og det skal være alle de store følelser og sådan noget der. Men jeg tror også bare rigtig meget på, at kærlighed kan være, eller det er jo også bare en masse ting, der gør ondt, og en masse ting, der er svære og sådan noget der. Og jeg tror faktisk, det er, for mig i hvert fald, det er ligesom også at kigge på kærligheden som den ting, så bliver det måske også lidt mere sådan troværdigt for mig, og for eksempel det at være i et forhold, at jeg ved godt, at det her, det er ikke en stor sådan eventyrsrejse, men at det er noget, man sådan skal kæmpe for. Det er sjovt, jeg snakker faktisk med LOC om det. Ret interessant person at snakke om kærlighed med. Ja, absolut. Som siger bitch, ho, alle mulige, i alle sange, og du ved, men han sagde sådan direkte, han tror sgu ikke på monogami, altså sådan, han tror sgu ikke på altså kærligheden, og det bare er, du ved, han tror på, altså, ligesom en ven, jeg har, jeg kan ikke nævne hans navn, men han er sådan, du ved, jeg tror, at mennesker bare er naturligt bare tiltrukket også af andre.
Og, ja, ja. Du ved, og bare den der med, du ved, det der med at være sammen med den samme resten af livet, det, den tror han bare ikke på. Han vil den gerne, men han tror slet ikke på den. Og det er sådan, at når han står og siger sådan noget til mig, og jeg er totalt sådan en kristen type, du ved, bare sådan, jeg skal giftes, det var bare service bryllup, og det var fuld hammer på det hele. Han er bare sådan en, han tror heller ikke på bryllup, og sådan noget. Han er bare sådan en, fuck det der shit, og sådan noget, du var bryllup, hvad fuck er det? Og bare sådan en, det er så meget modsætning af mig, og bare sådan, ja. Ja. Jeg tror det for mig i hvert fald, derfor jeg er sådan, igen, jeg er stadigvæk ved at finde ud af det jo, men, ja. men det er jo nok også... Hvor gammel er du? Er du? Jeg er 24. 24, ja, okay. Jeg tror også, det er det der med, men det er jo et valg, man også ligesom skal tage, altså når man... Det er jo svært at snakke om nu, kan man sige, men jeg tror bare, det er rigtig meget det der med, at selvfølgelig vil du altid kunne, altså, du kan sagtens være tiltrukket af flere mennesker, og sådan, selvom du har fundet the one and only-agtigt, men så, er der, så kan du jo stadigvæk blive forvirret og alle de her ting. Sådan, det er jo bare, men jeg tror bare, det er det der med, at man skal acceptere, at det er en del af det. Men så er der jo nogen, men der mener, ligesom, at kærligheden er stærk nok til, at hvis du er sammen med den rigtige, så, så kigger du ikke over på den anden. Du ved. Det er også det, jeg tror, det er sådan, det er sgu bare ligesom nogle gange, så skal man også bare sætte sig ned og øve sig på sin guitar, selvom man ikke gider. Altså, du ved, det er jo bare sådan en, sådan er det, og så bliver du bare bedre til at spille på den guitar. Altså. Jeg svæver, det var den dybeste ting, jeg har hørt i lang tid. Ja, okay, det er den, jeg laver for nu af. 100%. Nå, det kan du godt quote mig på. Ja, ja, er du dum, den er dyb, den der. Det kan jeg godt tåle. Hvad hedder det? Nu kommer Icebreaker, er du klar, eller hvad? Ja. For, nej, hvad hedder det? Hvor kendt er du egentlig, så der? Hvor kendt jeg? Ja, når du går ud på gaden, ikke? Ja. Er det sådan, at du bliver genkendt mange steder og sådan noget? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg synes, at når jeg er i Aarhus, der kan jeg godt mærke, at sådan, der, men det er også det der med, der er sådan, det er alligevel et lille land, ikke? Og det er sådan, der skal ikke så meget til, før at der i hvert fald er en fra Aarhus, der kender min søster, eller der men kender min søsters ven. Men de er også anderledes over i Aarhus over for folk, der er kendte, end de er i København. Ja, det er måske lidt mere eksotisk på en eller anden måde, ikke? Hvor i København, altså, jeg elsker Aarhus. Ja. Jeg elsker Aarhus. Jeg tror sådan, i København, der føler vi alle sammen lidt, vi er kendte. Ja, er det rigtigt? Så vi behøver ikke gå hen til... Nej, det var så sjovt, fordi jeg så tænkte over det, fordi hvis jeg siger dit navn til sådan, du ved, en masse venner og sådan noget, så er det sådan, at det er ikke fordi, det er sådan noget, det popper op. Sådan nej, men nej, så nej. Når man ser på dine streams og på dine ting, men er det ikke også rart? Er det ikke rart, at du sådan kan passe dig selv og stadig gøre dine ting, og du ved, at du ikke er sådan noget Christoffer? Du ved, altså, manden kan ikke gå nogen steder, tror jeg, uden at, hey, det er Christoffer, eller... Jo, absolut. Det er ikke noget, jeg går sådan og stræber efter. Jeg synes, det er fedt nogle gange, når man kan få lidt... altså, i min familie kalder jeg det snydekoder. Ja, hvad er det for noget? Er det GTA-snydekoder, eller? Ja, det er lige før, men det er sådan noget, du ved, sådan... for eksempel, nu sidder vi her i parken og sådan noget der. Jeg, og så er jeg heldig, at nogle gange bliver inviteret ind til at se kampe og sidde i loungen og få mad inden kampen og sådan noget der. Sådan nogle ting, der det elsker jeg ved, at man på en eller anden måde er et navn, eller... De der snydekoder. De der snudekoder. Ja. Min snudekode, det er bare foran det at køre ind på diskotek og sådan noget. Jamen, den har jeg også brugt nogle gange. Det er fedt. Det er godt nok en af de bedste snudekoder, der findes. Jamen, det er det. Så der er mange ting i det, som jeg synes er grinerende og sjove. Men er det ikke også irriterende så, at når du er til familiefødselsdag i alle de her familieforsamlinger, nu ved jeg ikke, hvordan det er med dig, men så på en eller anden måde, så bliver samtalen bare drejet over til dig. Ja. Det der, men hvad laver du? Hvordan går musikken? Nogle gange har du bare lyst til, nej, hvordan går det med dig? Hvad laver du? Og det er fordi, de føler måske, at deres liv er kedeligt. Jeg går bare i skole, eller jeg laver bare det her. Nej, jeg vil faktisk rigtig gerne høre om det der. Men det er det ikke også irriterende også? Jo, altså det, jeg tror, at det som, det i hvert fald, det kan virkelig komme bag på en. Altså jeg kan i hvert fald huske, at de første, sådan, da min musik var begyndt at virkelig ske, og jeg har været meget fjernsyn og sådan noget der, så kan jeg godt huske de der efterfølgende sådan, familiefester eller et eller andet, hvor folk jo helt naturligt bare er enormt. De synes jo, det er sygt spændende. Og man, når man jo bare selv kommer fra den der, altså min far er politimand, og det er faktisk lidt det samme, det er det der med, når man er til et eller andet, så hvis han siger, at jeg er politimand, så er folk bare sådan, ej, fortæl os noget sindssygt, du har oprøvet. Altså, det er lidt det samme, der er ligesom nogle erhverv, hvor man bare sådan, hvor folk er lidt mere sådan, fortæl mig mere. Og det er jo klart, at så, når man også når man laver musik og laver mange interviews og sådan noget der, man har masser af tid til at snakke om sig selv, og jeg synes, det er dejligt at snakke om mig selv også, men jeg kan også godt mærke, at jeg er sådan... Har du ikke nogen bare lyst til at chill, din familie og venner, hvor det ikke behøver at handle om dig? Ja, præcis. Min mor, hun kan stadigvæk nogle gange sådan, også sige til mig sådan, jeg skulle hilse fra din onkel, han har lige hørt dig i radioen. Ja. Og så sådan, okay, jamen, tak. Det var sådan en... Det er sådan en ikke-samtale. Nej. Det er ikke fordi, jeg forstår, hvad du mener. Det kan blive overfladisk også, på en eller anden måde. Ja. Hvorfor hilser han mig ikke bare, fordi han tænkte på mig? Han skulle lige høre mig i radioen. Ja, præcis. Jeg forstår, hvad du mener. Okay, mand.
Det er rart sådan noget der. Det er godt. Prøv, det er noget af det bedste i verden, det kunne være at være rigtig mange penge, og så bare ingen kender en. Ja. Yeah. Så det er... Jeg tror, selvfølgelig har du måske ikke de samme cheat codes, men så har du måske pengene til at bare lave cheat codes'ne selv. Du. Ja, jamen jeg kan godt mærke, jeg er jo meget sådan... Jeg synes det også, det er fedt at tjene penge, og det er da helt klart også sådan... Jeg kan da også godt mærke, jeg er da også sådan... Jeg går også op i, du ved, selvfølgelig at tjene penge og sådan noget, men jeg kan godt mærke, at sådan, det er slet ikke sådan... Hvis der var nogen, der sagde sådan, her en milliard, løb, og så må du ikke lave noget, så skal du bare slappe af. Sådan, det gad jeg heller ikke. Nej, det er... Du har en... 10 millioner, men du må ikke lave musik. Ja, præcis. Resten af livet, sådan et glemt. Ellers tak. Ja, præcis. Ja. Ja, det kan jeg godt følge. Og jeg tror også det der med sådan... Jamen, jeg synes faktisk, det er ret fedt, at de der ting følger med. Også det der med at spille musik, og folk genkender en. Og... Jamen, det er jo følelsen og anerkendelsen og alle de der... Du ved, det kan jeg godt forstå. Ja. Men der er det der, nogle gange har du bare lyst til at gå ned i Netto. Ja. Og bare... Vær grim og gør, hvad du har lyst til at købe dine ting, uden at... Og du er fucking træt, og du er fucking sur, for der er lige sket et eller andet. Og du ved, kan ikke bare pille næse ind i den taxa, uden at du ved, altså, at det er fucked up. Altså. Det kan også, men det kan jo også præcis, og det er også det med, det kan være, at vi snakker sammen om 5 år, og så synes jeg bare, det er det værste lort, ikke? Ja, måske har du ikke ramt den endnu i den der. Jamen, det har jeg ikke. Jeg laver sjov. Hvad hedder det? Der er sådan en historie, jeg læste om, at du står på Storvækker. Og så lige pludselig har du haft den her følelse om sådan, okay, jeg kan ikke levere. Ja. Fordi du er så perfektionistisk omkring, hvad du laver, og du helt sådan stræber for det bedre og bedre. Jeg ved, der er mange musikere, der har totalt svært ved at finish albums. Fordi de er bare sådan, det kunne være bedre, det her, det kunne være bedre, det her kunne være bedre. Hvad har du gjort i den proces? Ja, altså, den og stadig kunne se dig selv i øjnene med, at det er godt nok, du ved. Ja. Ej, jeg har egentlig fundet ud af, at jeg er faktisk ikke sådan perfektionistisk. Er du ikke det? Nej, men jeg kan ret hurtigt mærke, når jeg står på et eller andet sådan plan, og ikke føler mig klar eller forberedt til det, jeg laver. Og så er det, altså, jeg er meget sådan et menneske, der holder rigtig meget af at være i kontrol på mange punkter. Så får du den her fra. Og jeg øver mig rigtig meget i at faktisk virkelig at komme over det, altså at slippe det. Det er farligt. Det er farligt, men det er også... Ikke farligt, finder man tit ud af, synes jeg. Men for eksempel det der med, da jeg stod på Storvega, og vi havde den her koncert, og jeg kan huske, der er nogle ting til lydprøven, hvor der er noget teknik, der bare ikke lige virker, og jeg kan bare mærke, jeg er ikke klar, jeg var sådan, at det her, jeg synes ikke, vi havde øvet nok med det her band, jeg synes, du ved, sådan, tingene var ikke sådan, som jeg ville ønske, at det var, det gik op for mig der, du ved, jeg kan huske, jeg på et tidspunkt, den der lydprøve bare sådan, lige havde brug for lige at bryde sammen, så jeg gik lige ned på toilettet og brød lige sammen, og så gik jeg lige op igen, og så var det ligesom, hvad det var, men der kunne så jeg bare... Så du er indadreagerende, du er ikke udadreagerende? Ej, helt klart indadreagerende, altså, men det var også sådan en, det var bare det der med en følelse af sådan, pis, nu står jeg her på Storvega, og det er bare en kæmpe drøm, men jeg er faktisk ikke klar til det her, altså jeg er faktisk, og det var ikke, der var ikke nogen, der kunne have forudset det på den måde, for mig var det bare sådan en, Jeg skulle måske lige have taget nogle skridt inden da, og det er jo også det der med, at nogle gange, når tingene går hurtigt, så kan man ikke nødvendigvis helt følge med i den der udvikling. Fordi nu har jeg været i musikbranchen i tre år eller sådan noget. Det er jo ingen tid. Altså, jeg føler mig stadigvæk meget, meget brand new og upcoming på alle mulige plan. Men der er nogle ting, som ligesom har gjort, at forventningerne til mig er lidt anderledes, end jeg måske... end der, hvor jeg måske i virkeligheden er, så jeg har skulle løbe rigtig hurtigt, føler jeg, for ligesom at kunne følge med i den udvikling, der har været sådan omkring mig og med min musik. Og derfor har jeg også været nødt til at lære det der med, sådan, jamen jeg kan ikke styre det her, jeg kan ikke styre, om folk synes, jeg er god nok, eller alle de der ting, jeg er nødt til ligesom bare sådan at følge med og flow med, og så må jeg ligesom lige så stille, så når jeg nok op på det niveau, hvor min musik måske på en eller anden måde har taget mig hen, ikke? Men tillader mig selv ikke at være perfekt, ikke at leve op til alles forventninger og sådan noget. Er det noget, du selv har bygget op med dig selv, eller gennem samtaler med nogen? Eller? Jeg har nogle fantastiske gode venner, også i musikbranchen. Og Birk, min manager, producer, psykolog, han er jo alting. Vi har rigtig, rigtig mange snakker om alle de der ting. Især når der ligesom har været nogle perioder, hvor jeg har kunne mærke, at forventningerne er anderledes. Jeg elsker, når jeg kan spille for folk, og de aldrig har hørt om, hvem fanden jeg er, eller sådan, fordi så er der sådan en, jeg kan kun overraske. Ja.
Og ja, hvor jeg godt kan mærke, at nu er jeg ligesom nået et stadie, hvor hver gang jeg stiller mig op på en scene, så er der ligesom nogen i publikum, som har en eller anden forventning. Og jeg kan tydeligt huske en eller anden anmeldelse, jeg fik for et års tid siden eller sådan noget, efter en koncert, hvor der stod sådan, ja, han synger fedt, og hvad så? Det er underligt sådan, der at skrive. Ja, men jeg forstod egentlig godt, hvad de mente, altså, fordi det er det der med... Hvad skrev de mere? Jeg skal lige forstå den der... Ja, det de mente var jo, at nu havde de ligesom set og hørt, at jeg var god til at synge, og jeg var god til at spille. De havde set det der menneske, der stod i kontrol. Ja. Nu ville de gerne se lidt mere, altså, hvad ligger der inde bagved? Nu forstår jeg. Og det er også sådan... Det var for poleret. Ja, og for sådan netop for kontrolleret. Ja. Altså det der med, at hvis det er jo, så kunne lige så godt tage pladen på derhjemme. Okay, men der vil jeg sige, du var det sidste, jeg oplevede det var til BOC, der optrådte til Øresound Festival, ikke? Ja. Og alle svinede bare den der performance til, ikke? Og jeg elskede den bare. Ja. For Gilles kom om bare en pissediv, du ved, ikke? Og bare pisseligeglad, og bare sagde bare præcis, hvad han har lyst til, optrådte, som han har lyst til, de whatever, du ved. Ja. Og så næste gang, det er jeg rigtig godt kunne lide ved KIT dengang, fordi du kunne se 5 forskellige KIT-koncerter, og alle 5 var forskellige. Ja. Og så er der nogle andre, der er virkelig dygtige, laver det bedste show, virkelig kalkulerer, øver sig på alt, og alle 5 shows er identiske. Og det ved jeg bare ikke, om jeg er 100% vild med. Nej. Det er også derfor, jeg altid elsker at se koncerter med artister, hvor de i deres upcoming fase, fordi der leverer de altid bare noget, der er meget bedre, end når de begynder at blive kontrolleret. Ja, det kan godt være, at showsene sådan rent anmeldemæssigt om, hvor godt det lavet er bedre. Ja. Men der er en nerve ved de der upcoming koncerter, som du aldrig nogensinde kommer til at fange, fordi alt bliver så professionaliseret hele tiden. Præcis. Og der tror jeg også, at jeg har fundet ud af det der med, at for mig er det måske ikke at gå op og drikke mig helt stiv inden koncerten, men for mig er det der med at... fra starten af, når vi øver med bandet og sådan noget der, med at lægge nogle stykker ind i sangene, hvor jeg ikke ved, hvad der skal ske. Sådan at der ligesom er noget, hvor jeg ved, det her, det kan jeg ikke styre. Ja. Det kan ende alle mulige steder, og det har vi måske bare en 3-4 steder i løbet af koncerten. Og det gør også, at jeg hver gang, jeg skal spille, har noget nerver, og jeg har noget sådan, der er noget på spil, og jeg ved ikke, hvor det ender. Og sådan, de der ting er rigtig vigtige. Jeg har også spillet en del soloshows på det seneste, hvor jeg kan mærke, hvis jeg har spillet 3 sange, og de alle sammen er gået helt perfekt. Og det bare, alt lyder bare godt, og der er, det hele spiller, så kan jeg godt finde på at tage min flaske med vand, ikke? Så tager jeg låget af, og så bare lige hælde lidt vand ud på scenen, og så stille den igen. Fordi så vil alle folk være sådan, hvad fanden var det? Ja, bare lige det der med sådan at lave et eller andet, der bare lige sådan gør, at det ikke er perfekt. Ja, jeg forstår. Altså. Hvad med sådan noget med også, at du har samtaler med publikum, eller at sige noget, som du bare føler i momentet, som du har lyst til at sige? Ja, det prøver jeg også at gøre rigtig meget. Jeg prøver at skrive nogle ting ned en gang imellem, hvor sådan på dagen, når jeg... ligesom skal optræde, er der et eller andet, jeg kan have oplevet i dag, et eller andet sjovt, jeg kan sige et eller andet, sådan, men også bare lade fantasien lidt tage mig. Det er jo rigtig rockstar, jo. Ja. Det er måske det, de har bedt lidt efter i den der anmeldelse. Det tror jeg. Altså, læser du anmeldelser? Påvirker de dig egentlig? Jeg får så få, så jeg læser dem. Men også fordi, nogle gange kan du godt bruge det til noget. Du skal jo bare vide, hvad det er, du kan bruge det til. Ja, præcis. Det er faktisk rigtig rart at sidde og snakke med dig om alle de her ting, sådan at det er oprigtigt, fordi at jeg kan mærke, at selvom altså sådan på 24, så er du alligevel sådan rimelig klog på life. Altså sådan, tak. Man skulle tro, du var 30 plus. Altså, der er alligevel lidt forskel på de år, der går fra 24 til 30. Jeg vil sige, jeg fandt først mig selv måske som 27-28 år, hvor jeg var sådan, okay, det her, det er mig, det står jeg for, det vil jeg, det altså, selvfølgelig er der sådan nogle udspring på nogle punkter og sådan noget, men det var sådan lidt mere okay. Det er mig, og der er ikke nogen, der kan komme og fortælle mig noget andet end det. Ja. Fordi det ved jeg, og så er jeg ligeglad om, hvad folk siger. Og så bare nice at snakke med dig omkring det. Og jeg har taget nogle sådan 2 quotes frem, som måske jeg vil gerne have lidt uddybet. Ja. Måske har du snakket lidt om det, den ene af dem. Du har udtalt, jeg har tit brugt musikken som en forsvarsmekanisme. Der er noget i mig, der er meget genert. Genertheden har gjort, at jeg først i en sen alder har tilladt mig at blive forelsket. Det synes jeg var sygt, sådan der. Det var sådan, wow. Det var en af de dybere. Hvad siger du til den? Den var meget lige til, men... Ja. Prøv lige at læse det igen. Okay. Hvad er det for noget, jeg har sagt? Ja, præcis. Altså, jeg tror også bare, det... Altså, på mange måder har min musik har meget været min redning som introvert nogle gange. Ikke? Altså, det der med...
ikke fordi jeg er en sindssygt introvert person og sådan noget der, men det der med, jeg har virkelig... Men med kvinder måske, eller hvad? Ja, generelt. Altså det der med, netop det der med at være... Ja, så generer der jo det andet ord for det, ja. for mig i hvert fald. At være lidt sådan, du ved, lidt på to-agtigt, sådan ikke... lidt på to, det ved jeg ikke, man siger, men... Ja, det er også. Men kan damerne ikke lide det? Altså, Camilla, kom nu, man. Kan damerne ikke lide det, der generer det, eller hvad? Det kan det sikkert godt. Jeg tror det er også, det er sådan, men det er jo... Jeg troede jo også lidt sådan det der med, jamen, når jeg så skulle spille musik og sådan noget der, så kunne det jo også være, at det blev lidt nemmere med piger og sådan noget der. Og jeg tænkte sådan, så kommer de jo bare vrimlende. Ja, ja. Det gør de jo ikke. Du skal jo udstråle et eller andet. Du skal jo udstråle en eller anden selvsikkerhed og sådan noget der. Hvor jeg tror måske, at jeg har udstrålet mere sådan, især da jeg var lidt yngre, netop bare være lidt mere sådan genert og sådan stille. Og... Fordi jeg er nok ikke den, der sådan larmer allermest i et selskab. Jeg er helt klart mere sådan en observerende type og lidt mere sådan eftertænksom og det tror jeg det er måske ikke det, der er sådan mest en fremstormende på en eller anden måde. Jeg forstår, hvad du siger. Og i forhold til det med at bruge musik, det der med, som, du siger med, at man ligesom også skal være eller andet, det minder mig bare om, du er chakaler, når du køber bord til 50.000 kroner ind på diskoteket, ja, og så ikke har en dame på bordet, fordi at de tror, at det er flaskerne, der gør, at de kommer over til bordet. Ja. Måske skulle du lige finde personligheden frem, før de kommer. Ja, præcis. Jeg begynder, det er lidt ofte, men det er bare en situation, jeg har set ske mange gange, og hvis folk hører den, kommer de til at dø kring, for det ved godt, hvad jeg mener. Ja. Det, vi kommer fra to forskellige verdener, bror mand. Måske kunne vi blive rigtig gode venner og lære hinanden en masse ting. Ja, absolut. Det kan jeg allerede mærke nu. Ja. Men så du ligesom brugt musikken til ligesom, okay, alle de her tanker først, det kommer igennem her, og så har det så vundet med nogle, måske comfort zones, du har haft. Det er ligesom, så er du kommet lidt ud af dem, eller hvad? Ja, præcis. Og så har jeg netop bare kunne, hvis der er noget, jeg netop har syntes var svært, eller sådan noget, så kunne jeg bare sætte mig ned og skrive en sang om det, men også nogle gange måske sætte mig ned og skrive en sang om det, hvor jeg måske skulle bare face det i virkeligheden i stedet for. Altså det der med at sådan at bare søge ind i min egen lille trygge fantasiverden og så bare skrive sange om noget, som jeg gerne vil gøre, så gør jeg det ikke i virkeligheden, fordi jeg er ligesom kommet over det på en eller anden måde. Altså det tror jeg sådan, der har jeg måske også nogle gange været lidt for tryg i min lille musikboble. Og det er jo sådan, jeg bruger musik stadigvæk. Det er jo det der med sådan, jamen, hvis jeg har brug for at søge væk fra virkeligheden, så går jeg ind i min musik. Og kan leve i den her sådan lille, ja, min egen lille verden, hvor jeg må sige alting og kan sige alting og er totalt meget, jeg kan lige så godt være ham der, du ved, i min musikverden, der kan jeg lige så godt være ham der har købt det der store bord med alle flaskerne og sådan noget der, ja. Selvom jeg ikke er det i virkeligheden, ikke? Fordi det er sådan en, der må jeg alt, der kan jeg alt. Fuck, hvor må det være fedt at have sådan et frirum, mand. Ja, præcis. Jeg bliver helt sådan misundelig. Jeg sidder og tænker, om jeg har noget frirum, hvor jeg kan... Jeg ved det ikke. Jeg har sport. Ja. Hvor der kan man råbe og skrige, men når man råber og skræder, så skræder nok, som jeg har, så til sidst begynder folk at have en rigtig meget. Men det er jo rent nok. Altså, det er jo også, det kan jeg også huske, jeg har brugt fodbold til mange gange. Det der med, hvis der er et eller andet, hvor man er pissetræt af, ja, så kan man jo bruge det i en fodboldkamp. Flækker en fuldstændig. Fuldstændig. Eller det må man jo gerne. Spark ekstra hårdt til den der skide bold, ikke? Eller lave den spurt, du ved. Ja. Du ved, så bare, du ved. Ja. Fordi jeg føler ærligt snak, ikke? Jeg ved ikke, om det er bare med mig, men jeg føler, at, sådan, at alle mennesker skal komme ud med aggressivitet og alle mulige ting gennem, på en eller anden måde, eller føle sig et eller andet. Præcis. For ellers bliver man fucking underlig. Præcis. Ja. Alle har brug for et eller andet form for outlet. Ja. Altså. Men det der, det er et fedt outlet. Ja. Jeg føler nogle gange sådan der, så kunne jeg godt være misundelig på musikere. Mm. Fordi sådan, jeg ved det ikke, det er bare den der kreative verden, og, og det er ikke for at lyde, det skal lyde forkert, men jeg føler også, musiker har en rigtig nemt liv på en eller anden måde, sådan et, de har managers, agenter, booking, og du skal bare lave det, du elsker allermest, og ud og spille, og ja. Der er nuancer af det også. Ikke fordi jeg er misundelig, jeg er bare sådan lidt, det kunne være nice nok. Ja. Men så samtidig kan jeg godt lide, selvfølgelig arbejder musikere og rapper og whatever, alle mulige mennesker, der er noget langt, rigtig hårdt. Ja. Og der er rigtig mange hårde sider, og rigtig mange bagsider af medaljen og alt det der. Det er ikke det, jeg skal tage fra, men jeg kan godt lide selv faktisk nogle af de der hårde sider, hvor man giver den gas og så ser outcome. Mm. Men det skal bare ikke blive for meget, for så bliver man helt skør, hvis man giver den for meget gas. Ja. Men jeg sidder bare nogle gange og tænker, at der er nogle musikere, der har ikke lavet et album i 5 år. Altså, slap af. Altså sådan, du har det godt. Okay? Du har ikke lavet noget i 5 år, altså sådan, at du har det rigtig godt. Ja.
Det skal de bare, føler jeg bare, de skal bare huske. Det er ellers der personen bare i dyb krise, jeg kan ikke skrive et ord. Er det rigtigt? Er der også noget der? Ja, absolut. Så jeg tror, jeg tænker, hvis jeg ikke lavede et album før om 5 år, så er det fordi, jeg var gået fuldstændig ned med fladet, tror jeg. Altså, ja, eller måske for perfektionistisk. Ja, præcis. Sådan noget. Ja. Præcis. Sindssygt. Er du klar til den sidste quote? Mm-hmm. For at vi skal snakke om, hvad der sker nu og hvad der er fremtiden. Ja. Så det er jo ret settled for, hvor vi er i rejsen, sådan interviewmæssigt, sådan stilmæssigt, ikke? Fra fra start til nu er vi lidt nu og fremtidsmæssigt. Du har sagt, at jeg står et sted i mit liv, hvor meget er uløseligt. På den ene side føler jeg, at jeg bliver klogere og klogere, på den anden side ved jeg, at jeg aldrig får styr på livet. At jeg hele tiden mister fodfæstet. Så sangene er en støtte til at navigere i kaos, til at blive så god som muligt til at leve i en verden, jeg ikke kan styre. Mm. Men kan du ikke det der med, man, jo klogere man bliver, jo mere ved man, og jo mere forholder man sig til, jo mere kan man ikke forholde sig til. Det hedder ignorance is bliss. Præcis. Og det er så rigtigt, det er den quote, fordi at de fleste mennesker, jeg kender, som er sådan lidt tåget, de er bare altid glade. Præcis. Og børn. Ja, jamen, de er bare sådan, de er bare altid glade, fordi de er sådan lidt tåget, de er sådan lidt, du ved, ignorante, sådan lidt. Jeg har engang købt en klædeskab og sådan jyde, du ved. Jeg sværger, den mand har aldrig, tror jeg, oplevet noget kaos i sit liv eller noget dårligt. Han var bare top positiv og flink og bare, yes, og så var jeg sådan lidt, ej, hvor er jeg misundet af min ven, sådan lidt. Fordi at jo mere man tænker, jo mere man oplever, jo mere man følelserne og alle de her ting, jo sværere får man det faktisk at navigere i sit liv. Præcis. Jeg tror, at opgaven er nogle gange lidt det der med simpelthen bare begynde at vælge ting fra. Altså, og have lidt mere sådan tunnel vision på nogle ting. Altså, okay. Være selektiv og vælge sin kampe, eller hvad sådan. Ja, det er det. Og også nogle af de der ting sådan, okay, men det her, det kan jeg kan ikke gøre noget ved det her. Eller, altså, men det er en svær balance, ikke? Det er det i hvert fald. Men hvordan balancerer du det så nu? Hvor du er lige nu? Hvordan har du det lige nu egentlig? Jamen, jeg har det godt. Er du spændt? Altså, spændt, ja. Altså, men jeg tror på alle mulige måder er jeg egentlig stadigvæk meget sådan meget søgende og meget meget sådan forvirret, men også sådan jeg tillader mig selv at blive forvirret. Det er nok det der er min balance i virkeligheden. Altså, at det sådan det er okay, jeg er ikke. Altså, jeg tror måske jeg er nået en alder nu, hvor du ved nu er jeg også begyndt at snakke med mine venner, hvor de sådan jeg kan mærke nogle af dem, du ved nu er de ved at være færdige med uddannelse, og du ved. Man flytter sammen med sin kæreste, og du ved, så kommer alle de der ting, og du ved, har nogle venner, du ved, der er faktisk sådan, du ved, de skal måske have børn, og du ved, altså det der med sådan, jeg kan godt mærke, at jeg er kommet til et punkt, hvor jeg står lidt midt imellem det der med at være super ung, og så også være på vej til bare at blive rigtig voksen, ikke? Ja. Og det er virkelig mærkeligt, og der er virkelig mange ting, som jeg føler er meget sådan, jeg kan føle er sådan meget hule, altså sådan, jeg kan godt se sådan en, du ved, sådan en helt ung familie, og så bare være sådan, shit mand. Det ser fandme nøjeren ud. Ja. På en eller anden måde. Fordi ansvar sådan, og alt sådan noget. Ja, det er det. Og jeg var også sådan, jeg var til et bryllup forleden med nogle venner, der skulle giftes. Hvor jeg også var bare sådan, altså du ved, begynder at tude en lille smule i kirken og sådan noget der. Hvor jeg også sådan, og det har jeg har altid været iskold med sådan noget der. Bryllup og sådan noget. Ja, det, du ved, det rører mig overhovedet ikke. Agtigt. Og der var jeg sådan, der kunne jeg godt mærke det, men det er fordi, det begynder at komme tæt på jo. Mm. Det begynder at være sådan, at jeg kan relatere til, at de to der bliver gift lige pludselig. Mm. Og der er nogle ting der, hvor jeg godt kan mærke, at der er sådan rigtig godt sådan grundforvirret omkring, hvad fanden er det lige for en verden, jeg er i. Og du ved, skal finde ud af alle de her ting, sådan, og der er nogle ting, der ligesom skal falde på plads. Men ligesom jeg sagde før, du ved, jeg må bare tillade, at det, sådan, det tager noget tid. Og det er sådan, jeg kan ikke tvinge mig selv til at hvad kan man sige, forstå, hvor jeg er på vej hen. Eller, det er da også rart, at du har den selvindsigt om det. Jeg tror det er vigtigt. Nogle gange har jeg ikke den selvindsigt, så er jeg bare sådan i panik. Panikeren? Ja. Hvad hedder det? Var du i panik dengang, da du vandt den der MTV Award? Altså, det var jo nogle heftige mennesker, du var op imod. Det var absurd, fordi, ja, det var jo, først og fremmest så var det bare sindssygt at vinde en MTV Award, men jeg havde jo fået tilbuddet om at tage ned til Sevilla og se det her show, og du ved, alt var bare sådan, du ved, lignet op. Sevilla er fed by. Jeg har været der. Præcis, men vi sad midt i at lave en plade. Sorry. Og sad i studiet, og det var ret dyrt at lege det der studie og sådan noget der. Og så fik jeg at vide pænt af mit pladeskab, sådan, prøv at du vinder alligevel ikke. Agtigt. Det var lidt med den, sådan, du behøver ikke, du skal ikke bruge tid på at tage derned og sådan noget. Og så vinder jeg. Hvor jeg også bare var sådan, nej, tænk at være i Sevilla og vinde en MTV Award. Ja. Og bare stå der, og så bare få en rigtig stor drink i hånden.
og have det vildt. Og sådan, jeg tænker også bare sådan, fuck man. Har du stadig sur på dem over det? Jeg er sur på mig selv, du. Altså, at jeg ikke bare tænkte, altså på den anden side, vi lavede en plade, og det var også vigtigt. Så sådan er det jo. Men altså, havde jeg synes, det var fedt at stå og mingle lidt i kendisbaren dernede i Sevilla med en MTV Award i hånden. Ja, det gad kæmpe. Jeg sgu godt. Også bare sådan, der er stor forskel på at være nomineret og komme der og have alle de her store navn, og så vinde den. Det kan jeg fortælle dig nemlig, fordi det er sket med mig til TV-festivalen, ja. Hvor at, de gad ikke at tage billeder af os til den røde løber, fordi de ikke vidste, hvem vi var. Og der er ikke nogen, der snakkede til os. Så vandt vi prisen, og så var alle lige pludselig alle mulige mennesker i underholdningsbranchen. Hvor var det fedt, det I laver. Nå, okay, men du vidste ikke, hvad jeg lavede for 2 minutter siden, du ved. Nej. Og det er bare fucking fake. Men det var meget sjovt at vinde og få anerkendelse og sige, åh, en eller anden sjov tale eller whatever. Og man kan bruge det til nogle ting, men næste dag er bare en ny dag. Ja, ja. Altså, så er du back on work og whatever. Man skal bruge det til sådan også. Det der, det var helt klart, fordi jeg gik glip af oplevelsen også. Ikke? Jamen, det er det, jeg mener. Det er en fed oplevelse, sådan noget, men det er bare sådan, det var også sjovt. Altså, sådan, det er bare en underlig verden. Ja. Folk tror jo også, at du vundet et eller andet, så er det bare, nu er du bare på himmel, altså nu er du flyvende. Ja. Bro, næste dag, det er en ny dag, for så, hvis du ikke putter in work og gør dine ting, så er du bare, altså, du er lige så god som din sidste kamp. Ja, fuldstændig. Som man siger i fodbold, ikke? Men fucking, det er fandme tillykke med det, det er fandme stærkt gået. Og nu har du udgivet, eller der er det her nummer Careful med Emilie Hollow. Ja. Jamen, det er sådan en sjov lille one-off også, altså, fordi det er ikke sådan, der er ikke noget sådan, det har ikke noget med sådan mit eget forløb at gøre, sådan der. Det var sådan en mulighed, der pludselig kom, hvor Emily, hun er lige udgivet. Emily? Ja, Emily Holder. Sorry. Nej, helt, altså, det tror jeg bare sådan den engelske version af det. Ja, okay. Men hun er norsk, og hun har lavet den her plade, hun har lige udgivet og sådan noget der. Hun havde ligesom bare rakt ud, og sådan, om jeg ikke havde lyst til ligesom at være en del af den her sang. Mm-hmm. Som jeg synes var ret fedt. Altså sådan rimelig fedt, at hun på en eller anden måde har taget fat i mig. Og så lavede vi bare den her sang sammen. Der var ikke sådan, der er ikke en kæmpe historie omkring det sådan noget, men nu skal hun med ud og spille her. Jeg skal spille på Spot Festival, og så tager jeg hende med, og vi skal, du ved, spille den her sang sammen. Og hvor rart er det ikke, at musikerne kan komme ud igen? Og ja, for helvede, mand. Det er så fedt. Det er så fedt. Og, det er også, og netop også det der med, at jeg synes virkelig, det er fuck, det var sindssygt hårdt, spændende også det der med at arbejde sammen med folk fra udlandet. Det der med og også nu her, hvor grænserne åbner igen. Det der med at kunne komme, altså at gå efter det der med også at bryde nogle grænser, eller hvad man siger. Komme uden for nogle grænser. Hvor meget, altså er du mest studieperson, der elsker at lave musik, eller elsker du scenen mere? Jeg elsker scenen mere. Ja? Det gør jeg helt klart. Jeg elsker også at være i studiet. Men jeg har det også. Jeg hader også lidt at være i studiet. Ja, okay. Det er sådan en god blanding, fordi jeg synes det er helt klart, der er mere hårdt arbejde i for mig at sidde i studiet og skal være kreativ på den måde. Altså, jeg plejer også at sige Party Next Door, han er total studieartist, ikke? Fordi de 2 gange han har holdt koncert i København, dårligste koncert nogen har været til. Ja. Men okay, han har mange gode sange, og du ved, han er virkelig god sangskriver også, og sådan noget. Og så har han også rigtig mange dårlige sange, det er rigtig underligt. Han har rigtig lavt bundniveau, synes jeg, ikke? Men han er bare sådan det, jeg kalder total studio artist. Yeah. Han skal bare være i studiet. Ja, sådan studio også. Og så er der dem, som bare har totalt bare scenefolk. Ja. Men griner det? Det er så sjovt altid sådan et spørgsmål, jeg nogle gange stiller folk, der laver musik. Sjovt at høre. Hvorfor er det egentlig, at det er scenen? Er det bare der, at du kan udleve det mere, eller hvad? Ja, men jeg tror, det er bare der, hvor jeg tror også, det kommer helt tilbage fra, da jeg er helt lille. Altså, det er det der med, jamen, det er der, jeg kan mærke, at jeg kan et eller andet specielt. Jeg tror, lever. Ja, det er det. Altså, ja. Og jeg føler, at jeg kommer med et eller andet til verden, som verden kan bruge til noget. Og det er jo bare en sindssyg følelse at have. Uden tvivl. Ja. Og hvad med det album der? Skal jeg have det lidt pre, eller hvad? Ja, det kunne du sagtens få. Det sender pladeselskaberne nogle gange til mig. Ja. Jeg var så heldig faktisk at høre Stormzy's album, sådan der ud, før det udkom. Sindssygt. Det var bare sådan en helt syg følelse. Det var sådan her. Jeg skulle høre det på kontoret. Ja. Jeg måtte ikke få det sendt. Jeg måtte ikke noget. Jeg var sådan, skulle bare sidde. Jeg skulle interviewe ham til podcasten. Okay. Og så var det sådan lidt, skulle jeg bare sidde og bare dræbe det der album. Det var bare fed følelse at få noget, før andre har hørt det. Ja. Jeg har nogle gange set, når pladeskaberne får de der sådan hemmelige filer og sådan noget. Nogle gange får de jo sendt som sådan en CD eller sådan et eller andet, du ved, sådan, fordi lige pludselig så er det bare leaked, ikke? Totalt, det ville være totalt fuck. Ja. Hvad kan du egentlig fortælle lidt om det album? Hvad er det for nogle tanker, du har gjort, og hvad man kan forvente sig af det? Må du gerne det? Ja. Er det for langt væk? Nej, det er det ikke. Altså, man kan sige, det er jo
det er et album, der er lavet inden for de sidste halvandet års tid her, hvor der ligesom har været lidt den her ekstra gratis tid til fordybelse. Mm. Hvor jeg netop også, som jeg var lidt inde på tidligere, altså, har virkelig haft fokus på at komme tilbage til udgangspunktet. Kom tilbage til, hvad det er, der er sjovt ved at spille musik, og har virkelig bare sådan, først og fremmest bare netop gået virkelig meget dybt med at få skrevet nogle ting, som virkelig betyder noget for mig, men også, også bare lege. Altså lege musik frem. Ikke tænke så meget. Ikke tænke så meget over, om man laver noget, der skal være et hit, eller noget som helst, men bare sætte sig ned og lave musik, man bare synes er virkelig fedt. Og den sådan grundessens har vi ligesom bare fastholdt hele den proces, og endt med bare at lege et studie i 14 dage, og så lavede vi det bare der, færdigt. Altså, I indspillede det der? Ja, præcis. Nej, fordi jeg tænkte 14 dage. Nej, jeg har skrevet sangene inden og sådan noget der. Ja, okay. Men hvad gør du så med hensyn til altså, beatsene og altså, melodierne og alle de der ting? Ja, har du så skrevet til de instrumentaler, eller hvordan? Jamen, så har jeg ligesom hvordan bare... Hvordan er din proces? Jamen, min proces er jo meget... Har det været den samme proces den her gang, som det altid har været? Det har slet ikke været den samme proces, men det har været... Altså, man kan sige, på mange måder er det jo det samme, fordi det, altså, jeg er jo bare sådan en sangskriver, der sætter sig ned med sin guitar, og så skriver jeg sange på den måde, hvor det er, du okay. ved, tekst og melodi kommer ligesom lidt sådan hip som hop. Og i den her proces har jeg været rigtig meget alene, og har brugt meget tid på, du ved, sådan taget i sommerhus, alene i, du ved, 5 dage, og så sætter jeg mig ned, og så skriver jeg nogle sange, og så laver jeg en pastaret, og så skriver jeg lidt sange, du ved, sådan noget. Det er fucking sejt, det der. Det misunder jeg. Den indre ro. Ja, men det har været altså fantastisk at lave det her album. Det har virkelig også været hårdt, fordi jeg har virkelig skulle kæmpe for at komme et spadestik dybere ned i mig selv også, og finde ud af, hvad jeg gerne vil, hvad for noget musik jeg gerne vil lave. Altså man kan jo, det er jo svært nogle gange det der med, at du kan gå alle mulige veje med musik, og hvorfor skal du lige præcis lave den her sang i stedet for den her slags sang? Eller, men det var som om, det, ligesom, det kom lige så stille. Og dyrkede meget sådan alt det der musik, jeg også bare hørte, da jeg var helt lille og sådan. Altså faktisk virkelig bare sådan gået tilbage, back to the roots. Hvad med lyden på det? Altså, er det anderledes, meget anderledes, hvor vi er henne? Det er, hvad kan man sige, det er sådan en... Stilmæssigt. Ja, men den bedste måde, jeg nok kan forklare det på, altså jeg har lavet musikken sammen med to producer. Den ene er Birk, som jeg har nævnt tidligere, og en, der hedder Nick Vasco. Vasco, ja. Ja. Og så har vi ligesom bare vi producerede ligesom bare fra bunden der i de der 14 dage i studiet, og så hyrede vi nogle musikere ind og nogle korsanger, og det er meget sådan spillet, håndspillet. Altså det er meget sådan, du ved, der er flere sange, hvor hele grundlaget er bare mig og to musikere, der spillede de her sange og jammede dem. Og så, du ved, så var der lidt oprydningsarbejde bagefter for de der producer, der ligesom du ved, okay, måske ikke lige det der tromme beat, men det her, han spillede her, det var fedt, og så har vi siddet ligesom bare og... Præcis, men okay. Det der med, det er meget, meget spillet, og det er meget sådan, det, på den måde er det meget gammeldags, ikke? Hvor man sådan rigtig meget... Ja, men det er fedt meget... til live, når du skal ud og opskrive med live, så er det meget federe. Ja, og det er også det der med, det er ligesom, det er meget den artist, jeg er, det er måske også det der med, det er måske også meget der, jeg skiller mig ud i forhold til mange andre artister, men det er, at jeg elsker det der med at spille, jeg elsker det der med at vise, at jeg kan spille, og at jeg kan synge, og der er ikke alle mulige hjælpemekanismer og sådan noget der. Det er virkelig sådan, på den måde meget autentisk altså, ja. Og for mig sådan signaturisk også. 100%. Fuck, hvor nice. Du har solgt den godt, lad mig sige det sådan. den vil vi gerne høre. Og hvad med altså sådan planer med ude for Danmark og sådan noget? Det er jo engelsk musik, du laver og sådan noget. Bliver der lagt nogle planer på pladeselskaberne til, hvordan vi kan komme ud for Danmarks grænser og sådan noget? Ja, men nu begynder det jo lige stille. Jeg ved, der er interviewet Flake. Ja. De har jo været rigtig populære i Holland og sådan noget, og du ved, så kommer der sådan en sjov historie, hvorfor nogle artister lige pludselig på engelsk, selvom de fra Danmark bliver populære i nogle lande, så de bare helt boomende og sådan noget, og ligger højt. Hvad var det... Den der What a Life der med Skalpel var jo sygt populær i Frankrig. Ja. Det var sådan noget. Har du sådan nogle udstikker eller ja, altså vi, nogle planer for... Vi gør jo alt, hvad vi kan. Man kan sige, nu var der lige en pandemi, der stod i vejen for lidt af hvert. Jeg skulle være ude og spille ret meget i udlandet der. Men, hvorhen? Jamen blandt andet i USA til South by Southwest. Southwest, ja. Som jeg glæder mig rigtig meget til. Jeg havde nogle forskellige showcases dernede. Nice. Så havde jeg en helt tur i Tyskland.
En som tur? Var legnet op. Ja. Fuck, hvor sygt. Hvad for nogle venues nogle, capacity? Altså, små, små venues, og det var sådan noget, nogle steder ville der sikkert komme 10, og så var der nogle steder, hvor der var solgt 50 billetter. Og, ja, okay. Og, men og den bare tur, det at komme ud jo. Altså. Ja, præcis. Og den tur blev så ligesom, man kan sige, aflyst mere eller mindre, men ja. Det er så endt med nu at være et show i Hamburg. Okay. Måske to shows, hvor den ene er udsolgt. Og, så det er okay. fedt. Altså, så der er stadig lidt. På den? Jeg tror, der er der måske 150 den, okay. På den der udsolgte. Intim, ja. Ja. Det er nice sted, at du kan sælge det i udlandet. Altså, det er baby steps, ja, men det er kæmpestort for mig. Og det er, der er virkelig nogen sådan rejser. Finder man så ud af det på Spotify, eller hvad? Altså, sådan, der er jo så meget data. Er det sådan, okay, du streamer meget i Hamburg, for eksempel. Og så lad os prøve at lægge en der, eller hvordan foregår det? Vi har bygget op mere sådan via live faktisk, så jeg var med Tine Dickov på hendes turné, okay. Hvor vi spillede alle mulige sådan nogle sale der, så okay. Især i Hamburg, der var folk virkelig sådan, altså jeg spillede den der opvarmningstjeneste, og så dagen efter så havde vi solgt 57 billetter til min eget show, okay. Så det var meget sådan en en-til-en, det var okay. Virkelig vildt. Fuck, sygt, jamen jeg ønsker dig bare alle held og lykke med det hele. Altså, jeg glæder mig virkelig meget til at lytte til albumet, og du ved, og bare dræbe mit hjerte, du ved, som man nogle gange gør, ja. Når man lytter til den slags musik. Ja, fedt. Nogle gange så er det godt, og andre gange er det ikke godt, for så åbner det op for nogle ting og sådan noget, og andre gange er det godt at være i den der kærlighedsmovie der, ja. Som jeg kalder den. En gang imellem er det meget godt lige at få sådan en lille knivstik i hjertet, ikke? Du, ja, men ikke for meget. Ikke for meget. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg har ikke lavet tortur. Du skal bare sidde der og dræbe sig selv, og ja. Så kan jeg ikke arbejde. Ja, jeg har nogle sange, hvor jeg kan godt høre den sådan en gang om året, men også du ved, så lige tude rigtig meget igennem. Ikke? Men der er også det der sange, hvor man hører dem, hvor man får det dårligt, men faktisk rigtig godt. Altså, ja. The Weeknd har den der Call Out My Name. Mm. Altså, den tæller jeg bare på, når jeg skal bare dræbe mig selv, men på en positiv måde. Fedt. Og jeg kan ikke forklare det. Sådan, det er musik. Det, når den kommer på, så er det sådan, det er en meget, meget speciel følelse. Ja. For den gør ondt. Ja. Men den er også rigtig god, ja. For du føler dig lidt i live på en eller anden måde. Præcis. Det er the sweet spot, ja. Hvis du spørger mig. Vi hører det. Tusind tak for interviewet. Selv tak. Og til alle dem, der har set med og lyttet med. Jeg håber, at I kommer lidt tættere på Niklas. Det har været rigtig fedt at tale med dig, og tak for, at du har givet dig din tid. Mm-hmm. Og til alle, der lytter med og ser med, at nu kommer der til at komme en masse forskellige afsnit igen. Jeg ved, jeg har savnet rejsen. Der har ikke været, jeg lytter til de gamle afsnit på jeres sommerferie. Har I sendt en masse screenshots. Altså, kom nu, men der skal komme noget nyt. Nu har jeg lyttet til hele den her sæson på min sommerferie på stranden og sådan noget. Så der kommer en masse ting. Og ja, med det sagt, så keep it sexy. Ikke? Vi ses. Habibi. Ha' det godt.